Nogle af de der citater, for eksempel den dygtige nørd, der sidder alene med én ting, er ved at være være historie. Så vi alle sammen, vi skal ud af vores elfenbenstårne, der er ikke meget fremtid at sidde derinde alene. Når man snakker med aftagervirksomhederne og spørger dem, hvad er det, de prioriterer højt af personlige kompetencer hos kandidater, nævner de evnen til at indgå i et team, evnen til at kommunikere sin faglighed og være initiativtagende med drive og selvledelse. Jeg håber, det er noget af det, vi prøver at facilitere her på DTU. De eftersøger også meget hands-on erfaring, altså mere den her evne til at kombinere teori og praksis, og det er jo lige præcis noget af det, vi gerne vil snakke om i dag, for det forbinder vi meget med innovation og innovationskompetencer. Hvis vi spørger de dimitterende, så vurderer 71% af dem, at samarbejde med erhvervslivet fylder for lidt. Det er jo da i hvert fald en lille kommentar til os, kan man sige. Så er der måske noget, vi skal kigge på, hvis det virkelig er så mange, der siger det. Og det var det i den analyse. Hvis man kigger på, hvad det er for nogle læringsmål, vi har på DTU for en kandidat, så har vi sådan nogle lidt brede nogen. Altså, at man skal vide noget om bæredygtighed, innovation og entreprenørskab. Ret bredt, kan man i virkeligheden sige. Ikke? At man skal kunne selvstændigt kombinere sine teoretiske viden med forretning, ledelse, organisation og projektarbejde. At man skal beherske en teknisk problemstilling på så højt niveau, eller på højt niveau igennem projektarbejde. Så igen, kan vi godt se, at der er ikke særlig meget elfenbenstårn i det, der er virkelig lagt op til, at vi åbner op og samarbejder i langt mere, end man gjorde i hvert fald, da jeg læste, kan man sige. Og at man er i stand til at styre projekter i alle de faser, der nu er i det. Udarbejde tidsplaner og mål og så videre og så videre. Så der er lagt nogle læringsmål op, som er rimelig krævende, kan man sige. Hvis man kigger på, hvor meget samspil skal vi egentlig have mellem de studerende og erhvervslivet eller virksomhederne, så er der sat nogle mål op i vores udviklingskontrakt. Det er sådan, så alle universiteter de skal have en udviklingskontrakt med styrelsen, hvor det er den måde, vi bliver målt på, reguleret på, om vi lever op til de mål, vi skal. Og der er givet mål for, hvor mange afgangsprojekter, der skal laves sammen med erhvervslivet, hvor mange bachelorprojekter, mange kandidatprojekter. Og I kan jo se, det er trods alt, nu vil jeg ikke læse alle tallene op, vel? Men I kan se, der er nogen, der er trods alt nogle stykker, der skal i gang med at gøre det. Så det er jo bestemt et mål, vi har at gøre det. Vi har også en hel del af det, vi kalder ekstrakurrikulære aktiviteter. Og ekstrakurrikulære, det betyder sådan set, at der er en komponent af noget andet, man skal lave i sin fritid. Det kurrikulære, det er det, man får decideret ECTS-point for. Det ekstrakurrikulære, det får man ikke nogen ECTS-point for. Vi har en serie projekter, som vi kalder Blue Dot-projekter. Og som i virkeligheden går ud på, at man prøver at kombinere teori og praksis. Der er altid et undervisningselement i det, og så er der alt det arbejde, man laver i fritiden i det. Vi har studerende, som bygger økobiler. Roadrunners er der. Jeg tror også, jeg så, der var en med for Roadrunners her i dag. Ja, jeg synes nok, jeg så en t-shirt, da jeg lige stod udenfor. Vi har nogen, der bygger ikke bare nul energihuse nu til dags. Det er jo so yesterday, så det er jo plus energihuse, ikke? De bygger. Vi har nogen, der bygger robotter og laver Robocops. Vi har nogen, der sørger for, at vi kan få suveræn lækker øl til alle mulige arrangementer i alle mulige afskygninger. Og så har vi nogen, som bygger satellitter. Og vi har flere på vej. Vi er ved at få en biologisk kandidat med i teamet. Så det er rigtig, rigtig spændende. Men sådan noget, som vi jo selvfølgelig fokuserer meget på, hvad med den nye fremdriftsreform, som vores studerende, det kommer I til at høre mere om, når vi nu snakker med politikere, men vores studerende skal tilmeldes point hver semester, sådan at de fylder helt op skemamæssigt, er vi jo lidt bekymret for, om vi får problemer med de her ekstrakurrikulære aktiviteter eller hvad. Eller skal vi til at prøve at omlægge det, så mere af det bliver kurrikulært? Og hvordan spiller det sammen med den dybe faglighed, som der tit også bliver efterspurgt fra virksomhederne? Så vi har sådan nogle, der er ting lidt i diskussionsfase, lad os sige det sådan. Overvejelsesfase, kan man vel godt sige, ikke? Hvis man kigger på det her med innovationen og tværfagligheden, så har vi faktisk lavet et obligatorisk element til diplomingeniøruddannelsen. Det er 10 STS-point
element, som alle skal have, der ligger på 5. eller 6. semester, hvor man arbejder sammen i teams af forskellig faglighed om at løse cases, der kommer fra erhvervslivet. Så man får en case ind fra erhvervslivet, så arbejder man samtidig med, at man får undervisning på den her case, og så kommer virksomheden tilbage og får deres løsning sidst i semesteret. Og det er en måde i virkeligheden at prøve at være mere praktisk i den måde, vi adresserer det på. Vi har også spurgt her lige her inden for de sidste 14 dage eller sådan noget, helt for nylig, prøvede jeg at lave sådan en lidt John Wayne fast shot survey blandt de studerende, omkring, hvad de egentlig har af erfaring med virksomhedssamarbejde. Og nu kan man sige, at der var kun 52% af dem, vi spurgte, som også valgte at svare, som jeg mener var omkring 100, og hvor mange var det, der spurgte, eller der svarede? 178, nej, det står der. 178, der valgte at svare. Der er kun 52 af dem, der faktisk har haft erfaring med erhvervsarbejde. Det er jo fordi, nogle af dem er jo ikke nærmest, altså de er stadigvæk på første semester, og så har vi jo ikke ligesom nået hen der, hvor det er blevet til det endnu, kan man sige. Men dem, der havde været ude og prøve at samarbejde med erhvervslivet, synes især, der var to ting, de fik ud af det. Altså de fandt noget ud af, hvordan virker en virksomhed egentlig. Og det er jo meget godt at vide, inden man potentielt enten skal lave en selv, og nu snakker vi jo ikke om startups, eller skal ud og arbejde i en. Og så får man måske også en god forståelse af, hvad det egentlig er, jeg kan bruge mine akademiske kompetencer til. Og måske også, hvad det er, derudover også skal kunne, og hvem er det, jeg bliver nødt til at samarbejde med for at skabe noget. Og det er jo en meget god læring at have, kan man sige. De studerende er også blevet spurgt om, hvad tror de, der er vigtigst? Altså, hvad vil de mest af alt blive vurderet på til en ansættelsessamtale? Og man kan se, at deres personlighed, den bonger jo rimelig kraftigt ud. Så de er klar over, at det er meget personality, kan man sige. Også en lille smule, hvad de har lavet før, og deres ekstra kurrikulære aktiviteter. Men er meget personlighed. Så det må vi jo arbejde på, hvis det er rigtigt. Det kan vi jo spørge virksomhederne om. De studerende er også blevet spurgt om, hvad de tror, at virksomhederne efterspørger mest af alt i nye kandidater. Og I kan se, at ud af boksen-tænkningen, den bonger godt nok højt ud. Det var lidt overraskende for mig. Så jeg tror, at de studerende tror, at der er nogen, der forventer, at de kommer ud og bringer noget nyt med, der ikke allerede er ude i virksomheden. Og det kunne jo være interessant nok også at diskutere det med jer i dag, fordi en del af jer sidder i virksomheder. Udover det, så er der heldigvis jo også gode academic skills og bred technical, godt nok stadig lidt forkert know-how og innovative mindset, men det er den bane, vi spiller på. Alt det var sådan en meget kort rammesættende oplæg til i dag. I kan se, at vi spiller på den brede bane i dag, hvor det handler om samarbejde mellem studerende og erhvervsliv, handler om, hvordan vi kan fremme innovationskompetencer, mens de studerende er her på universitetet. Nu vil vi gå videre til nogle oplæg. Vi har to forskellige oplæg. And for the first one, I'll switch to English, and I think you'll prefer that, right? The first person is Robert L., who has joined us from Eindhoven University of Technology, from a place called Innovation Lab. And I believe you are the manager of that place. Okay. And you have the purpose of driving innovational skills among students and also making sure that they can later on explore a career as either entrepreneur or intrapreneur. Is that somehow how it is? And then you know a lot of startups. About startups. And we will again try not to talk too much about startups, but we will probably touch upon it because it is so close to some of us hearts anyway. So welcome very much to you, Robert L. Okay, sound is good. Okay, welcome everybody. I will not try to talk in Danish because then you probably don't understand what I'm saying. So I'll keep it in English. Let's see if this works. It starts moving. Okay. So
What I would like to talk to you about today is students and entrepreneurship as we approach that in Eindhoven, at the Technical University of Eindhoven. Our slogan, "Where Innovation Starts," is what we use daily. First of all, for those of you who might not know where Eindhoven is, just some background, where we come from. Do you know something about Eindhoven? Do you know where Eindhoven is located? I see some nodding. Do you know what happens in Eindhoven? Maybe some of you don't know. Think again, because I think you all know Eindhoven for many reasons. This is where Eindhoven is located in the bigger picture of Holland. This you know. I'm sure you all know this too. This is Eindhoven, for one example. This is another example of Eindhoven. ASML Lithography, world's number one player in producing chips machines. Dovtrucks just this week produced their 1 millionth vehicle. TomTom Navigation, also from the Eindhoven area. So all worldwide renowned brands that you'll probably all know, or at least know some of them, and they are from Eindhoven. Design is also something we're, well, proud of, famous of. Dutch Design Week, internationally renowned for design. And then there's us. This is an example of what we have in Eindhoven, what we have produced. I won't share that much details because they'll be further down in the presentation, but I'm sure you're gonna love it. This is something. You also have the RoboCup. We organized the RoboCup a little over a year ago. The Dutch and soccer world championships, we don't match that much, but in this championship, we actually were world champions twice. So finally we can say we were world champions in soccer. This is an example of something you probably not expect from a technical university. This looks like a medical device. Actually, it's the company called Cutis. Came from our chemical and department, and actually developed a new compound for heart valves, which you only have to implement once in the body, and it grows along with your body. So no more surgery when you grow up. For example, if you're a child and you have heart problems, just one time surgery, and then basically you're done. This spin-off company was merged a little over 2 years ago with a company called Xeltis. And they recently gained 20 or 30 million euros, I think it was, in the funding round. So that proves the potential of this innovation. Well, and that's our slogan, of course. Now, I'm going to talk to you about students and entrepreneurship, because you've seen some images of what we did in Eindhoven, but we want to do much more. And in order to take you along in this story, I build it up in just a graphical overview of how we do things and why we do certain things. It all starts with the knowledge base of the TUE. Some of you know that, well, we can do joint research, cooperation, IP, licenses, spin-off, startups, the typical stuff we do based on the knowledge base. In our case, that led to an annual R&D budget of around 100 million euros. But things are changing. It's going to go down. And why? Because of we lost FES money. That's the money our government generated because of the gas in the ground. Unfortunately, getting gas out of the ground, we get earthquakes, the gas runs out, so we do need to change some things. EU deficit also is a reason why we're getting less money from the government, so we're facing a problem. However, we want that to go up to 150 million because we have ambitions. We want to change things. And we do need to change things, because if we don't change, we're going to go down, and apparently we're doing things wrong. So we need to do different things, or things differently. One of the things we're now focusing much more on is education, because in its primary thing, education is the most purest way of transferring knowledge to students, and all the other versions of knowledge transfer. So per year, we have approximately 1,100 students per year who leave us because they graduate. 95% of those go towards ASML, NXP, Philips, large multinationals, but also to SMEs. Now, why is that? Oh, something went wrong here. Why is that? Because these companies are only interested in students because of labor force. They don't care about the research, at least not that much. Some of them do, but most of them just care about labor force.
But our economy is screaming for more entrepreneurs, more SMEs. So we decided to focus much more on the collaboration between students and SMEs based on the knowledge base of the university. So that triple helix is what we focus on, and we put much more emphasis on that. And why is that? Because we believe that might be a solution to actually move our R&D budgets up towards our aimed 150 million. And it is because if you go, for example, if you look at Europe, Brussels, if you want to get your funding over there, you need to have good consortia with many different players, not just the big ones like Philips and XP, but also relevant SMEs. They're crucial in order to get your funding from Brussels. So we're focusing much more on that. That's where exactly Startup Eindhoven fits in, because the startups that are generated from the university are typically on generic knowledge. Spin-offs are based on unique knowledge, mostly patents, but startups are generic knowledge, most of the times by students. And in our case, we focus on student entrepreneurs, entrepreneurial students, the intrapreneurs, and we focus on student teams. And for all of these three, we have three individual facilities. For student entrepreneurs, we have a flex room, similar to what you have here, where students can mingle, they can work together on their projects, inspire each other, co-create, and I'll come to that later on. For the intrapreneurs, we have Sure Innovation. I'll give some more details about that. And we have the Living Labs, the mini ecosystems dedicated for those student teams. And I'll share you how we do that. Living Labs is this mini ecosystem. We focus that on individual themes that are important for our university. So we have automotive, energy, data sciences, high-tech systems materials, health, also one of them. And on these themes, we organize mini ecosystems like buildings in which student teams can work together on their individual products or projects. Each of these has a long-term goal. For example, the car of the future, a short-term extreme in which the teams work on their projects, for example, to run a race, just like the car that you also have here. And they're based on the state-of-the-art knowledge that the university transfers to the students. So for example, the future car is the long-term goal. Stella is one of our cars, which is the short-term extreme. And it's actually the first solar-powered family car ever produced. They won the World Solar Challenge in 2013. And I'm gonna tell you a little bit more about that in a few minutes, but it's gonna surprise you. Future car, or the Living Lab itself, that's what it's an investment. We invest in this mini ecosystem in order to generate state-of-the-art technology. Individual companies can sponsor these teams for those extremes. So also in here, what you see, student teams working together with a lot of companies to work on their specific goal of creating such a vehicle and thereby showing what they are capable of. Now take a look at Stella. This is Stella, which was developed 2 years ago. This started with two students who had a dream. It was in 2012. They went over to our board of directors and said, hey, we've got this great idea. We want to participate in the World Solar Challenge. Most of you probably know the World Solar Challenge. It's a trip through Australia, 3,000 miles. And our board said, well, that's a great idea, but why do that? Are we going to compete with Delft? Because Delft University most of the times wins this this race. So are we going to compete? Are we going to win? And why? They said, well, no, we're not going to compete with Delft, because Delft is in a class where it's all about speed, just racing through the country on these flat cars, which house one person. It's all about lightweight and speed. But they said, in 2013, there's going to be a new class, which is focused on practicality, on showing that it is possible to build a family-sized car, which can keep up to four persons, and which is drivable just by solar power. Then our board said, hey, this is what we like. We'll support you. So they gave them a lot of money, a lot of support, 3 hours of work in the technical departments. They supported them in all kinds of ways to show that these guys could build a car. They built a car in 1 year's time
street legal in Holland. It has a license plate. It's allowed to drive on the public roads. And they joined the race. First time entrance. They won. They beat all the other competitors who had lots of experience. These newcomers, they won the race. So that was an amazing achievement. But there was more. Because of the fact that they won the race, they gained so much publicity. They were invited by an organization in Detroit in the US to show Stella on an international car show. So they went over there. Then they also transported the car to Los Angeles. And from there, they drove from LA to San Francisco on Highway 1, which is the West Coast. They did that on a single charge, zero emission. And that, here you see them actually driving along Highway 1. That again generated a lot of media attention, in the US especially. So what happened was this. Recently, there were the annual Crunchies Awards, which are called the Oscars of Technology. Because of the fact that they were driving in the US, they got nominated for the Crunchies, so the guys went crazy. They actually made it to the finals. There were five finalists. They were one of them. These were the others. Apple Pay, the Bitcoin, Elon Musk, SpaceX, and the European Space Agency for landing the comet Rosetta. Guess what happened? They won. They won the Oscar for Technology recently. Beating these bunch of students, beating all these big companies. It's the best example of what you can do with teams, with energy, with power, with passion. They did it. This is all we had to do. So this is what happened afterwards. A lot of media attention, again, internationally renowned. So we're very, very proud of these guys. And they show what it's all about. So in 2011, a few years ago, our region was called the world's smartest region. But we couldn't let it go. We had to do more about it in order to keep the pace. So we found Startup Eindhoven this year, officially. So what do? We added students and entrepreneurship to the core activities of the Innovation Lab. And Innovation Lab is the technology transfer department, which is responsible for all the commercial activities within the university. And we focus on student entrepreneurs, entrepreneurial students, and the student teams, as I mentioned in my previous slides. We launched it on September 29. Inspire, create, connect. That's what it's all about. We inspire people. We try to create businesses with them or help them create their businesses. And we try to connect them with all relevant parties, persons, organizations who are out there who can help them move forward. We're not being the entrepreneurs for them. They are the entrepreneurs. We just help them. So we are a community, just like people here are also. We're an community for entrepreneurs, the entrepreneurs, and the student teams. And they're supported by coaches, professionals, external organizations, our own staff, of course, the Eindhoven Student Business Club, alumni, you name it. Everybody who wants to collaborate with us is welcome to help these guys. So I'm going to focus on the individual groups that we focus on. Entrepreneurs. Our students from our university, of course, but we are also open for other students. For example, just outside our campus and also on our campus are other knowledge institutes. If students of there want to work with us, fine, come over, join the party. Another thing which we think sets us apart is the fact that we do not limit participation to any kind of IP base. Many incubators out there and other universities, they say, well, you can only join our program if you either have IP or you are a high-tech startup and we don't do web and app and stuff like that. We don't do that. We allow everybody in there who is an entrepreneur. And there's a strategic choice why we do that. Because we believe that people who are studying at our university, they already have the technical background. They're experiencing what it is to be an entrepreneur. So that combination makes them perfect for, in the future, being a potential CEO of our spin-off companies. Because right now, it's difficult to find the right CEO for a spin-off company which we are setting up. By doing it like this, in a few years' time, if we need another CEO, we just look at our database, we know who is good at entrepreneur, we know who has a good background, we should be able to get some very quickly. All our nine faculties are represented right now.
industrial design, electrical engineering, building physics, you name it, they're all in there. Every faculty has entrepreneurial students. That's great to see. Just on numbers, there are about 426 students active right now. Most of them are just in the phase of being inspired about entrepreneurship. A little over 30 are actually preparing to start their enterprise, and over 40 are actually running one or more enterprises. If you focus on students, on projects instead of students, almost 40 enterprises are being run, and 26 enterprises are being started. So these are pretty impressive numbers. The intrapreneurs, and that's a very nice story as well. Intrapreneurs, in our mind, are people who do not necessarily want to start their own enterprise, but who do have an entrepreneurial spirit, or entrepreneurial mindset, which they want to further explore. And in order for them to explore that, we started a project called Sure Innovation. And what it is, it's basically an organization that offers jobs or short-term positions for students at a very competitive rate, €15 an hour, which is much better than working at McDonald's. It's project-based in industry, often in SMEs. It's limited time, both in length of a project as well as the amount of hours you can spend per week on such a project. And we do so because we think your study is the first thing that counts. This is next to your study, but it should not overrule your study. It gains a lot of relevant work experience, and it is very often related to innovations. So for students to work through Sure Innovation offers them the possibility to experience what it is to be involved in small teams, working on innovations, and being on the front edge of running an enterprise. So they get to explore their entrepreneurial side. Only excellent students can join this. This is not open for everybody. It's for master students, and you have to qualify. So that means if you apply, you're being interviewed, you're being screened, and if you are successful, then you can actually work through Sure Innovation. We started this in, let's say, in the summer of 2013. Of course, in the first year, we didn't break even because we just started, and we need to spend a lot of hours in industry to break even. But currently, there are about 70 students active on projects. More than 50 projects have been executed already. And last year, more than 4,500 experience hours of students were being paid by industry. And that was break even for us. So it shows that in a little over a year, such a project is viable to do, generates a lot of attention in regional SMEs, as students benefit from that. Now, the student teams, like you saw Stella earlier, are students who interrupt their education to just work on this project. And basically, those student teams are a playground, as you could say, before some of them become an entrepreneur or become an intrapreneur, or none of these. So that's why we also focus on them, because we see that by collaborating between student teams and industry, oriented by research, of course, they explore their possibilities, they explore whether they're possibly an intrapreneur or even an entrepreneur, and for us, we can just screen, and we don't have to do that much about it. We focus per theme, as I mentioned earlier, and well, long-term and short-term extreme are the typical elements of such a student team. Now, this Living Lab is an ecosystem. It's what we do in that perspective is we offer dedicated housing, facility sharing, just like here again, and we see it as an enabler for collaborations. All teams together per theme. So right now we're opening up a building dedicated to automotive teams, where these six teams that we have, amongst them is Stella, they have their own building, their garage, they work on their projects, they inspire each other, and together they can generate a lot of new ideas. It's a bottom-up approach because we don't want to start running those teams. The energy within those teams, that's what it is about. And for us, for the university, it's a showcase to the outside world, showing what these guys can do and what we can do with them. Now, our long-term ambition is that we'd like to have one really big showcase housing
where all those student teams are involved. So not just automotive, but also energy and health and big data and stuff like that. So automotive is the first one to receive dedicated housing. It's opening up at the end of this quarter. There are six teams in there. We financially support that building and those teams. We also set goals and monitor their performance, because if they don't perform, they will get out. Others might get in. So that's why we try to maintain the high quality of those teams and the projects. And next in line is a living lab energy, living lab on high-tech systems, big data. Well, we do, this slide speaks for itself. It's those who help us in doing all these nice things. We do a lot of inspirational events. We have business sessions. Not so much difference as what people like you do here and what others do in other universities, but it's needed. We do business development support, housing. Now, what's next? We need to align our activities relating to the education, the competence and skills next to the college, and the experience part. So these are now three individual things, themes, which are being handled by individual organizations in the university. But we need to align them in order to get more benefit from it. We might even start setting up an advisory board with industry involved. And we're going to maybe set up idea challenges to even get a larger portfolio of projects in those living labs and other facilities. Now, I don't know if I have some time left. 4 minutes, okay. One of the things we're also trying to set up now in collaboration with DTU as well is the so-called European Venture Program. Eurotech is an alliance of four universities, which we are part of and DTU is part of. And what we did is, Eurotech focuses on a strategic partnership when finding technical solutions. What we did is we applied for a Erasmus Plus funding last year, where Munich was actually in charge. And we're almost ready to start up now for this year and next year. And what it is, it's an extensive 12-day study program for entrepreneurial students. So not just entrepreneurs, but also entrepreneurial students. And it's workshops, pitches, networking opportunities. But the most important thing is that it's a site visit through all these four locations throughout 1 year in two instances. So for example, in early July, the participants, five from each university, will visit Munich and Lausanne. And in the end of the year, end of September maybe, they'll visit DTU and move on to Eindhoven. And it's a hands-on experience on international entrepreneurship, community feeling. It's a network to enable startups to grow internationally in an international European ecosystem. And the emphasis is on decreasing barriers to access European markets. So this is in a nutshell what this European Venture Program is all about. And with that, I'd like to conclude and thank you. And of course, I'm willing to answer any questions if there are. Well, then it was very, I see some hands. It's more a clarifying question, really. Yeah. Do your students have to stop their studies to enter in your different projects there, or was that... The student teams, if students want to participate in a student team, then they really interrupt their study. And sometimes they get some funding for that, but not always. For actually participating either as an entrepreneur or an entrepreneur, they don't have to interrupt. Most of them actually do it on the side. And by the way, we do try to have them finish their study, of course. Not even all of them do, but I can't promote saying, hey, go on, be an entrepreneur and don't and forget about your college. But so we have to promote that, of course, and we will. Could you say something about the selection process for the students? For sure innovation. Yes. You want me to explore? Yeah? Could you say something about that? You say that you had quite a lot of applicants, yeah, and you went through an interview procedure, and you selected only the most excellent. Actually, the best we students. Don't select them, but the students select themselves. So within Sure Innovation, there is a sort of selection board, which consists of highly qualified students who know what it is to work within Sure, and they review the participants. So they know what is asked from them in order to work on behalf of Sure Innovation. So
they interviewed candidates and they proposed them to, let's say, the guy who's running Shure Innovation, say, well, this is a good candidate, you should have this one on board, considering what the portfolio of students is, whether, for example, on electrical engineering, there are a lot of students in the population, whereas on industrial design, there's, I think, only one. So they keep in mind what the best mix would be, but the students basically select themselves. You also said that you judge, the, for instance, in the automotive things. How do you make sure they're on the right track, on the wrong track? I think that politically that must be a challenge. Yeah, good question. We ourselves do not judge them. Since the university offers them budgets and sponsors them, basically, the university has incorporated a small group of people who should know, somebody from the communication department, from finance department, also some of representatives from our innovation lab, and somebody from the board itself. And they judge those teams, but the teams come up themselves with their goals and their ambitions, and we then monitor whether they are performing or not. And yeah, of course, it's going to be difficult if they don't perform and you have to kick them out or say, sorry, your budgets are gone. But they chose for that themselves. They want to have that. They actually asked for it, for us to do that. You mentioned collaboration with industry, surrounding industry. Do you also collaborate with what I could call the buy side, say hospitals? Yes, definitely. Yeah. Because a lot of innovation should start with the problem side. Mm-hmm. Yeah. True. For one example is that one of our strategic areas is health. We have a hospital just outside our campus. There are other universities, hospitals nearby, and we collaborate with them as well, definitely. Because we don't have the medical expertise which they have. We know the technical details, but we don't know the medical. One last question. Okay. I'm just curious, at a societal level, can you see the difference that you make instead of like, are you measuring like the economic output in a way for your society, except of not just having Philips out that. Of students now? Or does it make sense? I'd love to measure the economic and the societal output, but it's so difficult to do. I mean, we know how many students there are running their own businesses. We know how many students work in industry on projects, stuff like that. But it's so extremely difficult to know exactly, for example, even the revenues of certain companies. It's even difficult to get detailed information from companies that the university might have, let's say, 20% shares in. It's very difficult to get those companies to even share those details. Where we're a shareholder, let alone companies who are just out there that we collaborate with to get those numbers. It's really difficult, but I'd love to know. If you have a solution to that, please let me know. That is for sure a big challenge. But do we have to move on? Thank you so much, Robert. Welcome. It was a pleasure. Now we would like to say welcome to nu fortsætter vi jo på dansk. Så nu fortsætter vi på dansk, så skal vi lige slå om en gang. Velkommen til Michael Lindholm, som er direktør for Innovation Insight, som er et udviklingshus, står der. Det kan du fortælle mere om selv, måske. Og Michael vil hjælpe os med at forstå lidt om, hvordan man kan komme med et bud på, hvad er det så alle de her innovationskompetencer, vi snakker så meget om? Fordi det er jo lidt noget udefineret lidt noget, kan man sige. Så velkommen til Michael. Tak skal du have, og det er mig en fornøjelse at være her og se jer alle sammen. Det er ikke så ofte, jeg synes, at man får lov til at virkelig være en forsamling af innovationsnørder, så det er virkelig en fornøjelse. Jeg hedder Michael Lindholm, jeg arbejder med innovation, og er blevet bedt lidt om at sige noget om, hvordan man skaber et innovation dream team. Jeg har sådan en slide her, som I ikke skal bruge til forfærdeligt meget. Den skal bare vise, at jeg har skrevet en hel masse bøger, for jeg er til at tro på, at jeg rent faktisk ved noget om det, jeg står og siger her. Men jeg vil dog fremhæve, at et af de seneste projekter, jeg har været med til, det har været at skrive den danske ledelseskanon, som er de 12 største ledelsesbedrifter efter 2. verdenskrig i Danmark, og 6 af dem er virksomheder. Det er Jysk, ISS, Lego, Mærsk, Novo. De er alle sammen innovationsbedrifter. De er alle sammen innovationsprojekter.
Det var jeg ikke klar over, da jeg gik i gang med at skrive om den, men det viste sig, at det var de rent faktisk, og de har også en anden fællesnævner, nemlig at ingen af dem bygger på en opfindelse, som er dansk. Ingen. Det er nogle af de virksomheder, vi i dag lever af, er stolte af, og som har båret vores land frem. Og hvordan det er gået for sig, ja, det kan jeg fortælle meget om, og det gør jeg rent faktisk i slutningen af marts på Folkeuniversitetet, hvor jeg bruger en hel dag på netop det. Ja, undskyld, men DTU har altså ikke inviteret. Så, der kan I jo komme, hvis I har lyst til at dykke ned i den historie, men jeg vender tilbage til det. Det, jeg beskæftiger med, er innovationsledelse, og det her, det er mit yndlingscitat. Hvis I kan huske det, så har jeg ikke brug for at vide så meget andet om ledelse, andet end at bruge resten af livet på at finde ud af, hvordan I får den her sætning til at blive sand. Medarbejdernes evne til at lære, til at forandre sig selv og til at forandre forretningen hurtigere end konkurrenterne er den eneste varige konkurrencefordel, nogen virksomhed har. Jeg synes, det er så smukt og rigtigt. Og hvor er det svært at få til at fungere? Og der er ikke nævnt ordet innovation nogen steder der, men ikke desto mindre, det er jo netop det, innovationsledelse handler om. Og som mange derude har konkluderet, og det ved I også godt, så er det altså temmelig svært. Der er rigtig mange, der mener, at innovation er vigtigt, og der er ikke ret mange, der synes, at det fungerer særlig godt lige i den organisation, de befinder sig i, og som Jørgen Mads Clausen han siger, det nytænkning har det med at forstyrre produktionen. Og det er jo det iboende dilemma, der er i innovation og produktionen. Og det, der ligesom er den store ledelsesmæssige opgave nu her i 2010'erne, og det var det også før, det vidste vi bare ikke, det er jo at få bygget en produktionslinje, der producerer nye idéer, lige så effektivt og nedkært og professionelt, som vi længe har mestret at bygge en produktionslinje, der reproducerer gamle idéer. En dåse flåde tomater for eksempel. Og der skal være plads til den nye produktionslinje, som producerer nye idéer. Ja, der skal være plads, der skal være ressourcer, man skal have kompetencer, der skal råstoffer ind, og det skal alt sammen så forædles til noget, der kommer ud i den anden ende, som noget nyt og enestående. Og den her produktionskæde, der skal vi mestre hver eneste led af kæden. Det er det, innovationsledelse går ud på. Og det er også derfor, vi har udviklet en europæisk standard for innovationsledelse, som nu er ved at brede sig i Europa og kommer til at sætte dagsordenen i mange virksomheder i årene fremover. Og den adresserer netop, hvordan bygger vi den her, og så ikke mindst også, hvordan måler vi det her? Det har vi et meget spændende projekt, der er på vej med. Jeg ved, at Søren Salomo vil fortælle jer lidt om det senere i dag. Det, jeg skal sige noget om her, fordi vi kunne tage en diskussion om hver eneste led af den her kæde, ikke sandt? Det, jeg skal sige noget om, det er team. Det er en af de sidste derovre. Og den kan forstås på mange måder, men et team, på et tidspunkt bliver der sat nogle folk sammen for at få realiseret en god idé. Og vi ved fra målinger fra virksomhederne, at den fremmeste kilde til innovation i en virksomhed, det er altså et projektteam, der bliver nedsat for at arbejde med en udfordring eller en mulighed. Det er der langt de fleste innovationer, som gør virksomheden succesfuld, kommer fra. Vi har også den der ensomme opfinder, som sidder i sit laboratorie og udvikler tingene, eller den der meget og nogle gange lidt irriterende nøglemedarbejder, som hele tiden sprøjter nye idéer fra sig. De findes også. De er meget betydningsfulde, og hvis man har dem, skal man holde fast på dem, og man skal også finde ud af, hvordan håndterer man så dem sammen med alle dem, som ikke er helt så skarpe til at få de der nye idéer. Sorry, vinterforkølelse. Men hvis vi lige dykker ned i den der ensomme opfinder der, så kan jeg jo lige stille jer det her spørgsmål. Hvis nogen af jer har hørt det før, så lad være med at sige det, men ellers kan I fortælle mig, hvem opfandt den her? Og nu har jeg allerede fortalt jer, at ingen af de store danske ledelsesbedrifter herunder Lego, hvis I husker det fra den slide, de ikke skulle bruge til noget, bygger på en dansk opfindelse, så lad nu være med at sige, at det var Ole Kirk Christiansen, fordi det var det ikke. Nej, der var ikke en tømmer i en lille landsby i Billund, der sådan helt tilfældigvis opfandt det 20. århundredes mest populære legetøj og fik skabt en virksomhed, som et hvert barn i hele verden i dag kender navnet på. Det var det ikke, nej. Hvem så? Nå, okay. Utroligt. Ja, men det var ham her, Hilary Fisher Page. Og han var psykolog, og mere præcist, så var han børnepsykolog. Og det, han gjorde tilbage i 30'erne, det var
Ja, man kalder ham også for legetøjets Edison, fordi han udtog over 400 patenter, og nogle af jeres forældre, hvis ikke jer selv, de af jer, der begynder at være gråhåret som jeg, kan jo nok huske nogle af de legetøj, han opfandt i sin tid. 400 patenter udtog han. En af dem var den klods, I kan se der, som siden blev verdensberømt. Og han gjorde det ved at have en dyb viden om børn, deres udvikling, kreativitet, leg. Han var et børnepsykolog. Han tog ud i børnehaver og studerede børns leg, altså feltundersøgelser, antropologi, hvad ved jeg. Og så lagde han mærke til, at de kunne godt lide at bygge med de her træklodser, men de faldt jo fra hinanden på et tidspunkt. Og så de lavet træ, og de sad gumlet på dem, så de blev brune og ulækre og så videre der. Og så fandt han så på, at de havde opfundet plastik over i en anden branche, så det tog han så over i legetøjsbranchen. Og så sagde han, nu bygger vi altså nogle klodser her, som bliver støbt på en måde, så de rent faktisk har en koblingseffekt. Og så laver vi dem i nogle flotte farver og med plastikoverflade, som gør, at man kan vaske den meget nemt. Sådan. Det her, det var altså ikke et æble, der faldt ned på hovedet på en dansk tømmer. Det var, som I også mange af jer her er i dag, en mand, som har en dyb faglig viden på sit område, og som brugte innovationsværktøjer til at gå ud og finde de nye idéer, afdække et behov og udvikle en løsning på det. De mennesker findes, og hvis I er en af dem, så kan I komme med til at klare jer vældig fint. Det er jeg overbevist om. Men før I nu satser på at køre det solo, så vil jeg lige sige, at i 1949 begik Hilary Phillips Page selvmord, fordi han var en genial opfinder og en ganske forfærdelig forretningsmand. Så han var overbevist om, at hans virksomhed, Kittycraft, ville gå konkurs, så bum. Se, så findes der et mere behageligt alternativ. Det er jo at satse på at være medlem af et team, ikke sandt? For så er der også nogen til at trøste den, hvis det går galt, og dele ansvaret, ikke? Altså, ikke mindst. Så hvad er så det her team? Hvordan kan man så sætte dem sammen på den bedst tænkelige måde? Fordi det må jo være en ledelsesmæssig topprioritet. Det er et vigtigt led, at kæden skal fungere, og det er altså kilden, hvor innovationen kommer fra, så det må jo håndteres ledelsesmæssigt, professionelt, ikke sandt? Det gør det bare ikke. Meget ofte. Mange steder. Ikke alle steder. Nogen har fuldstændig styr på det. Men jeg har været ude i en masse store danske virksomheder, som I alle sammen kender navne på, som har styr på langt det meste af den her produktionskæde til, hvordan man nu producerer nye idéer. Men når jeg så spørger dem, efter de har fortalt om, hvad de gør, og hvordan de måler kriterier for innovationsworkshops, og jeg ved ikke hvad, så spørger dem, okay, hvad kommer der så ud af jeres innovationsteams, når de arbejder med tingene? Så bliver de stille, og så bliver der skravet lidt med fødderne under bordet og sådan noget. Nej, de er lidt skuffede, ikke? Og det viser sig, at der er et gennemgående problem, som er meget identisk i de fleste af virksomhederne. Men det vender jeg så lige tilbage til. Et innovationsteam, I kender godt det, at arbejde sammen i et team. Der er nogle andre, de er ikke nødvendigvis som jer, man prøver lige at finde ud af sine roller. Og det er det, der skal til, for at et innovationsteam fungerer, så skal man spille nogle roller. Vi har, og der vil jeg sige, det er Søren Salomo først og fremmest, der står for den forskning, der ligger bag her. Vi har pløjet over 60 internationale forskningsprojekter igennem, der netop studerer innovation champions, innovation promoters i organisationer og herunder innovationsteams. Og de viser meget samstemmende, at for at et innovationsteam lykkes, altså har en høj succesrate, så skal de fire profiler her være til stede. Så simpelt er det. Det er ikke noget, jeg opfinder, det er bare det praksis, der udviser. Og den ene profil, det er en promoter, en power promoter. Nu har jeg sat Jack Welch på for at sætte sådan en. Men det er simpelthen en, der går foran med fladet højt, og som baner vej og skaffer nogle ressourcer og smiler og holder modet gejsten oppe og alt det her. Så skal der være en knowledge promoter. Det er ham, der har den dybe faglige viden, nørden, der ikke bare ved, hvad vi ved, men også ved, hvad vi ikke ved. Og så har vi så en process promoter, som er den der blæksprutte, der får det hele til at hænge sammen og fungere og forsmurt det sociale maskineri og alt det der. Og så har vi en relationship promoter. Det er en, som har netværket forbindelser uden for organisationen med resten af verden, som kan hive ressourcer i form af viden, penge og alt muligt andet ind. Undskyld. Og så simpelt er det.
Og det her, det får et godt innovationsteam til at fungere inde i virksomheden, altså får entreprenørskab til at fungere, og det er sørme også sådan, et godt entreprenørhold ser ud. Det er lidt lige meget, om man laver en iværksættervirksomhed, eller om man laver et innovationsprojekt i en eksisterende virksomhed. Man skal have de samme. I kender det godt. Der er den der sælger, og så er der ham nørden, og så er der hende, der holder sammen på det hele. Og så er det ham, bestyrelsesformanden, som typisk er lidt ældre, ikke? Og som har alle forbindelserne derude og kan få verden til at komme inden for, og virksomheden her, den spæde virksomhed, ud i verden. Det hold skal sættes. Hvis man mangler en af de her profiler, og det var jo det, jeg så kunne finde ud af, at skete i de her store, fine virksomheder, som ellers havde styr på resten. Hvis man mangler en eller flere af de profiler, så bliver man skuffet. Og det, der sker hyppigst, det er, at man sammensætter et hold, der består af 4 knowledge promoters, for eksempel. 4 ingeniører. Søren, Bent, Ole, Hans. De kender alle sammen hinanden, for de gik alle sammen på DTU, de spiste sammen i kantinen, de har læst de samme bøger, de har udviklet alle de tanker, de har haft med hinanden. Man kunne også med én. Men det, der sker ud i en virksomhed, det er, at de alle sammen har deres karriere at tænke på, og skal jo markere sig, og de skal tjene lidt flere penge næste år og alt det her. Så de begynder jo så at udfordre hinanden fagligt. De begynder jo at stille spørgsmålstegn ved hinandens forudsætninger. Og skulle vi ikke have undersøgt det her, og skal vi gå i dybden, og er vi nu sikre på, at det her virker, og skal vi ikke, og så videre, og så videre. Og det sander til, og det bliver ikke til noget. Fordi der mangler de andre profiler. Det her, det er også sandt i alle mulige andre sammenhænge, på skoler og på konsulentvirksomheder, hvad ved jeg. Det er i faggruppen, der er sådan set ligegyldigt, men man har en tendens til at sammensætte den med de her kloge mennesker, som bare mangler de andre egenskaber, og så bliver det ikke til, hvad det skal blive. Et eksempel på, nogen, der på hvordan det her det virker, det er, at 2 af de store banker, de lancerede begge 2 en mobilbank-app. Og vi lavede måling i anden sammenhæng, og så studsede jeg over forskellen på resultaterne. Fordi Danske Banks kunder, der var 81% tilfredse. Ikke? Det er ret flot for et nyt produkt, vil jeg sige. Mens Nordeas kunder, der var det altså kun 48%, der var tilfredse. Stort set den samme app. Hvad er forskellen? Lige store banker. Så det undersøgte vi. Og hvad var der sket? Jo, i Nordea har de gjort, som de plejer at gøre, nemlig man samlede the usual suspects i IT-afdelingen og en for marketing, og så satte de sig ned, og så sagde de, nå, vi skal lave sådan en her, så hvordan gør vi det? Og så smed den ud til kunderne. Okay? Og i Danske Bank, så startede de med at spørge på Facebook, nu vil jeg lave sådan en app, hvad skal den kunne? Så fik de alt det, så lavede de en prototype, så smed de den prototype ud på Facebook. Var det det her, I mente? Så fik de en hel masse reaktioner på det, justerede det ud. Altså, nå. Hvis vi har rent faktisk udviklet en metode til at måle de her profiler. Der findes et værktøj, som hedder Innovation Profiler, og der findes sikkert også mange andre, hvor man kan lave en 360-graders assessment, hvor man selv besvarer en række spørgsmål, som afdækker, hvad er du stærkest til? Man kan godt være stærk på flere af de her funktioner, men den viser altså den røde søjle, hvad mener du selv, du er stærkest til? Og den grønne, det er de folk, der arbejder med dig, hvad mener de om dig? Og her kan I se den. Der er for eksempel en her, som ikke mener, at vedkommende er særlig god til det her med process champion og få tingene til at glide osv. Det synes de andre altså rent faktisk, at vedkommende er, ikke? Det, man kan bruge det her til, og man kan måle andre ting her, man kan måle nogle af de grundlæggende egenskaber, man skal have for at fungere i et innovationsteam, entusiasme og vedholdenhed, utrolig vigtige elementer. Jeg kan ikke gå i detaljen, det har ikke tid til, med alle de karakteristikker, der ligger bag. Og i øvrigt så kan man også samtidig spørge folk til, hvordan de synes, at det går med succesen i de innovationsprojekter, de beskæftiger sig med her. Og vi har faktisk forsøgt at få den her tanke om at sammensætte The Innovation Dream Team med de rigtige profiler til at være udbredt og har kørt i nogle år med en årlig konkurrence i Berlingske nyhedsmagasin, som vi så kaldte Innovation Champions, og hvor folk altså kunne melde sig til og blive målt, og så satte vi det her drømmehold for at vise, hvordan og hvorledes sådan nogen kunne se ud i virkeligheden, og hvad de så også bedrev i virkeligheden. Det lukkede vi ned for nogle år siden, fordi med finanskrisen så var interessen for at arbejde innovativt med innovation ikke så stor.
Men pointen er, at hvis man ved, hvilken profil man selv er stærkest til, og hvis man ved, hvilken rolle man indtager i det team, man er en del af, hvis man ved, hvad de andre indtager af roller, så kan man altså få det til at fungere. Der er ikke nogen taber i det her. Det handler bare om klarhed. Ikke? Så det for at få et innovationsteam til at fungere godt, det handler altså om at få sat ord på, gerne måle, hvad innovationskompetencer man nu har, synliggøre dem, sørge for, at samspillet fungerer ordentligt, og så kan man og så kan man jo altså også italesætte det i organisationen og så sige, prøv at her hos os, der adresserer vi altså det her led af kæden med innovationsteams på den her måde, det er sådan, vi gør det her. Min tid er løbet, det var, hvad jeg havde at sige. I kan læse meget mere om det på innovationchampion.dk, tror jeg nok, hvis I har lyst til det. Tak. Var der nogle spørgsmål? Nej. Tak. Jeg synes, det var meget interessant, og jeg har et spørgsmål omkring de her fire kategorier af personer, som man skal have i sit dream team. Og du gav et godt eksempel af fire ingeniører, som sætter sammen og kan ikke finde ud af det, fordi de udkonkurrerer hinanden og det sender til. Og man kan sige, på DTU, hvis man prøver at starte sådan et proces op, så tænker man altid, at det skal være højt teknologisk, det skal være dybt af faglighed, som er det vigtigste ting, og lidt som hvad du siger er, at det kommer til at gå galt. Kan du kommentere om, hvordan man skaber sådan en proces med højt faglige studerende, en lukket gruppe på DTU? Hvordan man skaber den proces? Ja, hvad kan man sige, successful innovations entrepreneurships team. Jamen altså, der er mange måder at gøre det på, hvis jeg forstår spørgsmålet ret. Så kunne I gøre det, hvad... Virker den her? Okay. Så kunne I jo gøre det, hvad man altid kan gøre ledelsesmæssigt, og det skabe en institution i institutionen, altså organisationen. Ikke? Det kunne for eksempel være Innovation Champion, og så måle den og sætte den sammen. Kår nogle vindere, ligesom... altså det er en af de mest effektive måder at skabe fokus, opmærksomhed og bevidsthed om nogle dimensioner og processer og arbejdsmåder, værdier i en virksomhed, det er jo at skabe nogle institutioner, der synliggør dem, og så få nogle vindere frem og give dem den credit, de skal have for at vinde den konkurrence. Det er der en del virksomheder, der gør. Og det kan man gøre på innovationsteams, og det kan man gøre på andre områder også. Og det... Ja, der er jo næsten blevet markedsført allerede. I kender mig alle sammen. Jeg var heroppe for ikke så lang tid siden og talte om innovationsstandarden, som Michael også lige relaterede til. Det arbejde har fortsat lidt, og en mulighed, vi gerne vil tilbyde jer, det er, at hvis I sidder i en virksomhed, at tage et første skridt ind i den innovationsstandard, og hvordan kan den omsættes til at forbedre innovationsledelsessystemet og værktøjerne, man har i en virksomhed. Og det kan man gøre gennem et sådan en lille assessment-tour, som vi er ved at udvikle. Så hvis der skulle være nogle virksomheder her, der var interesseret i at deltage i det udviklingsarbejde, så henvend jer rigtig gerne til mig. Så er der masser af muligheder at komme ind i det her. Det er et internationalt projekt. Der er tyske virksomheder med, der er østrigske virksomheder med, der er svenske og der er norske virksomheder med. Så det bliver sådan en lille gruppe af omkring 10-30 virksomheder samlet set, som kommer med og skal, hvad skal man sige, bidrage til det udviklingsarbejde. Det kan sådan set også bruges til at, hvad skal man sige, sætte en dagsorden, der handler om, nu skal vi lave noget mere systematisk på innovation inden for en enkelt virksomhed, og så kan man bruge det her redskab til at transportere det hen til medarbejderne, for de bliver nødt til at forholde sig til de forskellige elementer. Så det var et kort lille intro til det. Vi tror jeg nok har fået lov til at sende et lille mail ud til jer med en lille brochure, som I så kan respondere på, hvis I er interesseret i at deltage i det videre arbejde, der foregår i løbet af de næste 6 måneder. Tak for det, og så er der vist pause.
Hvis der er nogle udsving her, der er lidt sjove, så rigtig gerne høre fra jer, hvorfor I har svaret, som I gjorde. Så I bliver altså stillet til ansvar for det, I svarer lige nu. Godt, lad os starte med det første. Er innovation et strategisk indsatsområde med konkrete målsætninger i din organisation eller virksomhed? Altså har I et strategisk, er innovation et strategisk indsatsområde hos jer? A for ja, og B for nej. Lad os se, hvad I svarer. Og I må bare svare i overvejende grad, når det nu kun er ja-nej. Okay, vi spørger igen så. Er innovation et strategisk indsatsområde med konkrete målsætninger, der hvor I kommer fra? A for ja, og B for nej. Forvirrer det jer, hvis I trykker igen? Nej, det tror jeg ikke. 47 svar. Der er lidt flere her i rummet. Det er ikke sikkert, I ved det, men hvad tror I? Jeg skal måske lige sige, at når der nu ikke er en ved-ikke-knap, så er det en god idé, så bare at lade være med at trykke. Skal vi prøve at vise det? Wow. 42% har sagt ja til, at det faktisk er et strategisk indsatsområde, der hvor I kommer fra. Må jeg få et godt eksempel på, hvordan det er? Ja, hvem har svaret ja her? Jeg sagde, I kom til at stå til regnskab for det, I svarede. Hvem kommer fra en virksomhed? Ja, hvad siger du? Ej, det gælder ikke, du er studerende, det går ikke. Vi skal have en virksomhed. Ja, hvad siger du? Altså, vi leverer 5 nye produkter om året. Jeg har en stor afdeling, så vi kører mange af de der projektteams, og det er en meget naturlig del af os. Så det er simpelthen noget, I arbejder helt strategisk med? Så det er business innovation. Ja, og hvor kommer du fra? Noget FOS. Du kommer fra FOS, ja. Og analyseudstyr til fødevareindustrien. Ja. Ja, altid. Lad os prøve at gå videre til det næste spørgsmål. Vi vil rigtig gerne vide, om din virksomhed eller organisation har en formaliseret proces for medarbejderinnovation. Og hvad betyder mon det, Jakob? Er det Poul, der skal svare for det? Medarbejderinnovation. Hvad mener I med at stille det spørgsmål? Jamen, lave en noget særlig initiativ for... Hvis I mener, at der, hvor I kommer fra, der har I nogle særlige initiativer, der højner medarbejdernes evne til innovation, så vil vi gerne have, I svarer A for ja. Hvis det ikke er sandt, så svarer I B for nej. Ja. Der er svaret sådan set nej, siger de fleste. Der er ikke en formaliseret proces for, hvordan man hjælper medarbejderne til at arbejde mere innovativt. Nogle holdninger til det, fordi vi skal jo også bruge det her barometer til at sætte en debat i gang. Er det godt eller skidt, det vi ser der? Hvem siger, det er skidt? Det gør du? Ja? Derfor må du meget gerne have en holdning alligevel. Jeg mener, det er hamrende vigtigt, men at man involverer medarbejderne. Forstået på den måde, hvis du vil skabe en forankring af innovationen og tankesættet, så bliver du ikke nødt til at starte op fra, så der altså nedefra, det sker. Og hvis man ikke er bevidst omkring det, så sker der en dekobling, og så kan topledelsen stå og tale om innovation nok så flot. Så kommer der ingenting. Og de interne processer, de fokuserer på effektivitet, og det er drift. Tak skal du have. Er der nogen her, der arbejder
godt med det her ude i deres organisation eller virksomhed, som kan give os andre et dejligt eksempel på, hvordan man fremmer det her blandt medarbejdere. Ja, vi har en her der i blåt. Jeg kommer fra Rigshospitalet, og der har vi lavet et innovationsprogram, som hedder Ideriget. Og der inviterer vi alle medarbejdere til at komme frem med deres idéer til forbedring af patientflow. Og så vælger vi de 30 bedste idéer ud til et forprojekt, og 10 af de 30 idéer, de får så 6 måneders innovationsstipendium, hvor vi hjælper dem med at processe deres idé frem til noget, der kan implementeres på hospitalet. Spændende. Og hvad har I fået ud af at gøre det på den måde? Jamen, vi har fået dels 10 gode løsninger, som kan implementeres, og så er der jo rigtig mange, der er blevet involveret i at udvikle idéerne. Det er jo ikke kun de 10, der sidder inde i et hjørne og gør noget. De har jo netop, som vi hørte om før, danner sig nogle teams ude i de klinikker, hvor de kommer fra, som så hjælper med at fremtage idéerne. Sådan helt konkret, hvad er der sket? Jamen, der er nogen, der har udviklet en pumpe, sådan man kan få leukemipatienter få kemoterapi hjemme, så man ikke er indlagt på hospitalet, man får sin behandling hjemme. Der er nogen, der har udviklet systemer, så man kan kommunikere med hjertepatienter hjemme, så de ikke behøver være komme ind på hospitalet. Og havde I fået de idéer, hvis I ikke havde gjort det på den måde? Det er jo et stort spørgsmål. Det havde vi ikke. Det mener du simpelthen, det havde ikke? Okay, det var meget konkret. Fordi der er idéer, som jeg alle har snakket om i rigtig lang tid, og det ville være sjovt, hvis vi havde de der pumper. Men nu er det jo pludselig blevet en platform, hvor man så kan få realiseret idéen og få skærmet tid. Skønt eksempel. Af. Tusind tak. Lad os gå videre. Og her er et spørgsmål omkring de studerende. Skal alle studerende, altså her på DCU, have innovationskompetencer for at blive gode medarbejdere hos jer? Og forestil jer altså, at I sad i en virksomhed, hvis ikke I gør det allerede. Skal alle studerende have innovationskompetencer for at kunne blive kaldt gode medarbejdere hos jer? Svar A, hvis I mener ja, og B, hvis I mener nej. Og det må være i overvejende grad, I svarer ja eller nej her. Og jeg ved, vi er meget spændte på svaret her. For nogle af jer vil det være, jamen selvfølgelig vil I sige, men ikke nødvendigvis. Lad os se, hvad I svarer. Okay, 26% siger nej til, at alle studerende skal have innovationskompetencer for at blive gode medarbejdere. Hvad siger du? Nå, ja, det er da rigtigt, det der. Hold da op, det er da slet ikke procent. Det er 26 personer, jeg er ud af, og 15, der siger ja, alle studerende skal have innovationskompetencer for at blive gode medarbejdere. Poul, har du lyst til at kommentere på det her? Overrasker tallet dig? Jeg tror, vi kommer til at tage det op, det her, i paneldebatten lidt senere. Lad os gå videre til næste spørgsmål, som er, hvor mange, eller hvor mener I, at jeres medarbejdere bør tilegne sig innovationskompetencer? Hvis I mener, at man skal tilegne sig innovationskompetencer gennem erhvervserfaring, så svarer I A. Hvis I mener, det skal være, når man studerer, så svarer I B. Hvis I mener, det må være noget, man gør i sin fritid, så er det C. Og hvis I mener noget helt andet, er det det. Hvor bør medarbejderne tilegne sig innovationskompetencer? Når de holder fri? Når de går på arbejde? Når de studerer? Eller på en helt anden måde? Du skal vælge. Skal vælge i overvejende grad, hvad du mener mest her. Det er den hårde barometermodel. Og I må gerne skynde jer at trykke. Wow. De fleste mener faktisk B i forbindelse med studier. Der er 22, der mener i forbindelse med studier, og der er 14, altså det næsthøjeste antal, der mener gennem arbejde. Ja. Lad os prøve at gå videre til det næste. Jeg skal lige være klar over, om det er den rigtige her.
Okay. Hvem bør sørge for, at medarbejderne har de rette innovationskompetencer? Altså, hvem har ansvaret for, at medarbejderne har de rette innovationskompetencer? Er det A, virksomheden? Er det B, uddannelsesinstitutionen? Eller er det en helt tredje part? Altså, det, jeg tror, det, som de her har ment med spørgsmålet, er, at det kan også være kandidaten fra, der kommer ud og bliver ansat, ikke? Potentiel medarbejder. Ja, potentiel. Ja, er vi ved at være der? Er det bagvæggen der, der er lagt som tingene? Ja, der fik vi det spændende svar. Det er næsten, det står næsten lige her. 14 mener, at det er virksomhedens, der skal sørge for, at medarbejderen får innovationskompetencerne. 15, lidt en højere, mener, at det er, for eksempel kunne være i DTU, som vi jo er på i dag, og C mener noget helt andet. Hvem mener noget helt andet? Dem vil jeg gerne tale med. Ja? Jeg mener, det er noget helt andet. Jeg mener også, der er tale om personlig ansvar. Og så er det jo også en kombination af alle faktorerne. Du kan ikke pege et bestemt sted hen og sige, at de er ansvarlige for det. Super svar. Ja. Andre kommentarer på det her spørgsmål? Når det er sådan så, at de her har stillet det her spørgsmål, så er det faktisk et rigtig godt spørgsmål. Fordi man ved, når man spørger virksomheder, som nogle af jer repræsenterer, hvem har det her ansvar? Så er nogen, der siger, prøv at høre, det her, det skal ikke nødvendigvis være universitetet, der skal lære dem det. De skal lære dem de dybe, faglige, specialiserede kompetencer, og så skal vi nok tage os resten. Så derfor er det her spørgsmål med. Så tænk lidt over, om I også synes det. Lad os gå videre til næste. Vægter du kandidaternes innovationsevner og innovative mindset højt i en ansættelsessituation? Altså, hvor vigtigt er det, når du ansætter en medarbejder, at personen har et innovativt mindset og har evner for innovation? Er det A? De her. Det er kun nu vil I have respekt for de spørgsmål, de her har stillet. Hvis I mener ja, så er det A. Nej, så er det B. Og C, hvis I ikke kan svare på det her spørgsmål. Altså, vægter du kandidaternes innovationsevner og innovative mindset højt i en ansættelsessituation? Skynd jer at svare. En god svarsprocent her. Jeg kan huske det. Ja. 21 siger ja. 12 siger nej, og 11 siger ved ikke. Du havde en kommentar. Det er ikke spørgsmålet, men hvis det er jo meget funktion, hvad er det for en medarbejder, man ansætter? Hvis det nu er en, her bagved, hvis det er en revisor, så tror jeg ikke, at kreativiteten... Men i dag taler vi kun om ingeniører. Vi taler kun om ingeniører i dag. Det er helt klart, hvad er det for en funktion. Selvfølgelig, men vi taler kun om ingeniører i dag. Ja, andre kommentarer til det her spørgsmål? Giver det bare sig selv, at det skal man bare have, hvis man ansætter en ingeniør? Et innovativt mindset. Eller er det ikke altså? Ja, hvad siger du? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror altså, vi er ikke så vildt højt på det. Og hvor kommer du fra, skal jeg lige ved? IT startup. Ja. Det er mest. Altså om vi føler, at personen passer ind, altså, ja. Var det ikke tidligere, vi hørte det, at hvordan er man som... Og så jo, som de studerende svarede, altså, hvordan personligheden var. Altså, det er det, kombineret med de faglige kompetencer. Og det synes jeg er interessant, du siger det, når du repræsenterer en startup-virksomhed. Der skulle man netop tro, at det her var rigtig, rigtig vigtigt. Altså, vi har ikke noget problem med innovationen, så for gode idéer. Det er næsten det modsatte. Dem har I selv. Okay.
Nej, men jeg tror mere på, at det er kulturen, hvor det der det kommer med. Nu er det så lidt svært, for jeg synes, det er lige helt at sætte ord på at bruge innovationskompetence, evner. Hvad er det lige der? Sådan lidt fluffy, eller meget fluffy. Hvad er det for dig? For mig? Jeg er selvfølgelig noget med at tænke ud af boksen og gribe, altså i stedet for bare lige at følge det, der ligger lige til højre benet, skal man sige, og løse det på den måde, men okay, jeg tænker, okay, hvordan kan vi løse det på nogle alternative måder? Men jeg tror, det kommer rigtig meget af den kultur, der er i virksomheden, og formår du at nedsætte de her udviklingsgrupper, og at på ledelsesniveau strukturere det på en måde, så du får de der forskellige profiler ind. Så tak skal du have. Ja. Michael, jeg godt tænke mig, at du lige gentog det, du sagde før om, hvad er det, der skal til for, at man kan skabe en innovationssucces. Altså, hvis vi skal lige tilbage til definitionen, som den her sagde, det kan være lidt fluffy. Du havde en meget god definition på det. Hvad var det for en? Så skal jeg tilbage i min papir. Jeg tror, du sagde noget med, at innovationer kommer af at svare på en udfordring og svare på et behov, ikke? Jo, men det er fuldstændig rigtigt. Men altså, når jeg kigger på det spørgsmål der, så hænger det jo sammen bagvendt. Altså, jeg synes jo, det innovative mindset, det er kultur. Det er nogle værdier og holdninger, man har. Og det er også det, der skal være indlejret i en kultur på en arbejdsplads, for at den kan være innovativ. Det er en forudsætning. Altså, at man har en kultur, hvor det er okay, yes, og spændende at komme med nogle idéer, de bliver taget vel imod, og hvor det er okay, at ikke alt virker, altså hvor fiasko ikke bliver straffet voldsomt. Det er jo mindsetet. Det andet, innovationsevner, det er jo hele den værktøjskasse, man skal have som leder til at skabe de rammer og processer, der skal til for, at medarbejderne rent faktisk kan arbejde innovativt, og den værktøjskasse, som medarbejderne skal have for at arbejde med at udvikle idéer og teste dem, udvikle prototyper og alt det her. Så tilbage til spørgsmålet. Er det noget, man kan forvente, at en kandidat, der kommer frisk ud af universitetet, har, eller er det noget, man kan først forvente, når man har arbejdet et stykke tid i den her virksomhed, som har et innovativt mindset? Desværre i dag kan man ikke forvente, men, og det synes jeg jo så er en stor fejl, fordi jeg mener i allerhøjeste grad, at uddannelsesinstitutionerne hele vejen ned fra folkeskolen til universiteterne skal sørge for, at kandidaterne, altså eleverne, kan forstå innovationsprocessen, kan arbejde med det. Jeg selv arbejdede, jeg brugte et år på at undervise gymnasieelever i Greve Gymnasie i innovation, og det var vældig morsomt, fordi de processer, de skulle lære og de skulle igennem, greb jo ind i alle mulige andre fag. Altså at sætte de her elever til at løse et problem med, hvordan sparer vi 40 milliarder på samfundsbudgettet. Altså hold da op, de fik et crash course i samfundslærer. Altså, ja. Lad os gå videre, for vi skal lige bruge de sidste 5 minutter på at løbe de andre igennem også. Og vi er nået til spørgsmålet, hvis en kandidat angiver, at personen har deltaget i en virksomhedsopstart under sin studietid. Vil I så se negativt eller positivt på det, når I ansætter vedkommende? Altså er det negativt eller positivt, at man har været med i en virksomhedsopstart, mens man studerede? A for positivt, B for negativt. Jakob, det kan være, du lige har lyst til at sige lidt om, hvorfor det spørgsmål var vigtigt. Jamen, det er det blandt andet, fordi jeg selv står i en skizofren situation. Jeg skal for det første til at ansætte min egen første ansatte. Hold da op. og jeg skal selv til at ansøge samtidig med, fordi jeg ikke råd til at... Og hvad tænker du så om det svar, du har fået her? Perfekt. Så kan jeg godt blære mig med, at jeg har startet min egen virksomhed. Det tror jeg ikke. I hvert fald, hvis du søger job her i forsamlingen, så sker der ikke noget ved det. Lad os gå videre. Fordi næste spørgsmål handler så om virksomhedssamarbejde. Altså hvis en kandidat har deltaget i virksomhedssamarbejde i forbindelse med studiet, vil I så se negativt eller positivt på det? Og så tænker I, hallo, hvad er det for et spørgsmål? Men det afhænger også lidt af det andet svar, vi fik. Så lad os se, hvad I siger her. Altså er det A positivt eller B negativt, hvis man under sit studie har deltaget i virksomhedssamarbejde? Lad os se, om nogen svarer nej. Hvad siger du, Poul? Er du ved at være der? Ja,
Jeg tror, det var et klart svar til de her. Lad os gå videre. Så kommer vi til Michael Lindholms innovationskompetencer. Hvem siger, hvad må I ikke, siger du? Hvad siger du? Godt. Michael, han havde fire typer, og hør godt efter. Powerpromotoren, som var den, der gik forrest og skaffede ressourcer. Knowledge-promotoren, som var den, der havde den dybe faglighed, nørden. Proces-promotoren, som var blæksprutten, der fik det hele til at hænge sammen. Og relationship-promotoren, som var den, der havde de eksterne forbindelser og sørgede for at hente ressourcer og finansiering ind til innovationsprojektet. Så hvilken en af de her typer, som Michael pegede på, oplever I som den vigtigste? Hvad vægter I højst der, hvor I kommer fra? A. Power-promotoren, B. Knowledge-promotoren, C. Proces-promotoren eller D. Relationship-promotoren? Hvad vægter I højst? Ja. 17-15. Jeg ved ikke, jeg synes, du skal have kort kommentar fra Michael. Hvad tænker du om det, du ser her? Jamen altså, jeg tog i hvert fald fejl, fordi jeg sagde lige til Søren her, det er jo klart B, fordi det er, hvad man gør derude. Det er fagmedarbejderen med den dybe indsigt, som typisk bliver prioriteret højt. Så jeg vil stille mig en lille smule tvivlende over for det her, men det glæder mig utrolig meget, at budskabet det er nået ind. Tak skal du have. Ja, men lad os, jeg tror, vi har ganske få tilbage her. Lad os gå videre til det næste. Hvad skyldes manglende innovationskompetencer i virksomhederne? Altså, hvad er den største årsag til, at der mangler innovationskompetencer ude i virksomhederne? Er det, at man ikke prioriterer innovationskompetencer? A. Eller er det B, at det er den høje faglighed, der vægtes, og her tror jeg, I mener over innovative kompetencer? Eller C. Det passer ikke, der mangler slet ikke innovationskompetencer ude i landskabet her i Danmark? Eller D. Er der en helt anden grund? Så A. Det bliver ikke prioriteret. B. Det er mere fagligheden, der vægtes højt. Eller C. Der er de innovationskompetencer, vi har brug for i det her land. Lad os se, hvad I svarer. Wow. A siger, at det bliver ikke prioriteret. Det er de fleste 15 af jer, der har svaret det. Så er der 12, der har svaret, at det er faglighed og innovationskompetencer, der bliver vægtet højst. Så er der ganske få, der siger, at vi ikke mangler innovationskompetencer. Jeg er glad for det tal. Og det andet. Hvem har svaret andet? Hvad kunne det være? Ja? Jeg er ret sikker på, at den største trussel mod innovation er kortsigtet bundlinje mål. Ja, det må du gerne lige uddybe, hvad du mener med det. Hvis kravet om effektivitet, altså hvis man bliver presset på sine KPI'er, finansielle KPI'er, så fravælger man risikofyldte projekter. Og innovation er altid en rejse i det ukendte, så det er der, man cutter. God pointe, ja. Vi kan nå en ekstra kommentar, inden I får lov at gå til pause. Ellers så synes jeg, I skal bruge det her barometer og de svar, I fik til at diskutere det med hinanden. Og så ses vi igen kl. 17.15, hvor jeg får besøg heroppe af to politikere, to studerende og to, der repræsenterer erhvervslivet. Så vi ses lidt senere, 16:45, til paneldebat. God pause. Og så har vi Nikolaj Dagsnes Hansen, som er honors-studerende, som er i gang med sit speciale, ikke Nikolaj? Ja. Som har bygget en økobil, og som så også lige har nået samtidig at være på landshold i kajak. Så det er en super studerende, vi har her. Lad os give dem en stor hånd. Begge to.
Og fra erhvervslivet, der har vi repræsenterende Microsoft, Anette Nørgaard. Velkommen til. Anette har også arbejdet som, eller arbejdet, det gør man jo ikke, men frivilligt stille sig til rådighed som mentor her på DTU for nogle af de her projekter. Og så har vi Philip Poulsen, business developer fra den store danske virksomhed FOS. Rigtig hjertelig velkommen til dem. Jeg synes, vi skal begynde i virkeligheden. Jeg synes, vi skal finde ud af, undersøge sammen, om hvad det er for en ingeniørprofil, vi har mest brug for. Og derfor så vil jeg spørge dig, Nikolaj. Fordi som sagt, så sagde jeg lige, at du har bygget en økobil. Du er en super dygtig honorstuderende her. Du var også på landsholdet i kajak osv. Det, at du var med i det her innovationsprojekt, økobilen, er du blevet en bedre ingeniør af det, eller har du bare haft det sjovt? Jeg er helt klart blevet en meget bedre ingeniør. Jeg synes virkelig, man opdager, hvor stort et skridt der er fra det teoretiske til det praktiske, når man sidder i et klasselokale og har nogle formler på tavlen. Og så i forhold til at skulle have en bil til at køre, lige meget om det regner, eller om man er forsinket, eller hvad der er galt, så skal den bare kunne præstere. Så lærer man utrolig meget. Ja. Og så sagde du noget til mig, jeg synes, der var lidt interessant, nemlig at du oplevede, at dels så bliver du selv mere motiveret til det, du sådan kaldte de svære fag, altså det, som sådan er den faglige dybdefagene. Og så oplevede du også noget hos dine medstuderende, som måske ellers var droppet ud? Ja, det er jo et team, der er måske mellem 20 og 30 studerende, som arbejder på den der bil ad gangen. Og der kommer man med forskellige, meget forskellige baggrunde, også fra forskellige institutter. Og man har også forskellige faglige dybde og er gode til de der mere teoretiske fag. Og på papiret ikke er der også nogen, der ikke er så dygtige. Hvor jeg blev meget overrasket over, at der egentlig er nogen, som kan bidrage med helt utrolig meget, når det kommer til sådan et projekt. For eksempel, der var en ordblind, som havde mange problemer i skolen, som var fuldstændig uundværlig på det hold. Og det er sådan noget, man oplever meget, at der skal også lidt af det til, at der er nogen, der ligesom tager noget initiativ, og hvor der er nogen lidt mere tilbageholdende, der sidder, men vi har ikke lavet nogen FMN-analyse, eller vi har slet ikke kigget på det nok teoretisk. Så vekselvirkningen mellem de to, der er vigtig. Ja. Sten, lad mig høre dig. Er det en forudsætning for at blive en dygtig ingeniør, at man også går igennem de her projekter, eller er det sådan lidt nice to have? Jeg tror, det er en forudsætning at være en god ingeniør, at man kan tænke løsningsorienteret, og man ligesom siger, at man bruger den faglige viden, man har på nogle problemer, som man ender med. Hvordan præcis man gør det, det kan godt være noget, viden er nemmest at få i et klasselokale, og man ligesom lever det der, men det skal ud og flyve på noget reelt, før man ligesom har lært det, og før man er blevet ingeniør. Det handler ligesom meget om at ligesom løse et konkret problem, som det gør at kunne den dybe faglighed. Er der nogen af jer, der har spørgsmål til de studerende her omkring vigtigheden af at arbejde med de her innovative projekter i forhold til at blive en dygtig ingeniør? Ja? Hvor kommer du fra? Jeg skal næsten ikke sige det fra DTU, men det lyder jo alt rigtig fint, men der er jo altid en trade-off. Når du bruger rigtig meget tid på et projekt, så går det altså på bekostning af, at du så ikke kan tage det ene eller andet kursus, som giver dig en ekstra dybde i det her. Så altså, det er jo den trade-off, man skal forholde sig til, og hvornår kommer man ud af. Og det skal man måske ikke. Jamen, jeg er helt enig, men det vil jeg gerne kigge lidt frem her. Men er der den trade-off? Og hvis den er der, hvor finder man balancen? Er det på bekostning af den dybe faglighed, det du spørger om? Ja, trade-off mellem dybe faglighed og så at køre nogle projekter og skulle sidde og snakke sammen og være uenige om alt muligt. Og så er kommunikation, der fejler hele tiden. Og jeg synes i mit studie, at jeg har oplevet, at selvfølgelig lige sådan her nu, så er der en stor trade-off. Men i det lange løb, altså på hele uddannelsen, så er det en kæmpe motivation, når man har siddet med et praktisk problem og bare ikke kunne løse det. Og økobil, som er en konkurrence i europamesterskaberne, hvor man bare vil vinde. Det, at man så kommer hjem og siger, hvis jeg havde lært det her, eller vidst det her, før vi havde kørt løbet, så kunne vi have kørt 2 km længere på literen.
det her, der er helt fedt, så hører man altså noget bedre efter. Så vekselvirkningen er super vigtig. Philip Poulsen fra FOS. Hvilken ingeniørprofil har I brug for, at DTU kan levere til jeres virksomhed? Altså, jeg har været rundt og snakke med forskellige folk, for ligesom at få sådan et eller andet samlet svar. Og en af de ting, der kommer ud af det, er, at fagligheden, det kan simpelthen ikke forsvare de lønninger, vi giver herhjemme i Danmark. Hvis man kun kigger på fagligheden. Og dermed mener du, at så vil I hellere købe en ingeniør ude i Asien? Jeg laver business cases. Vi har der er det center i Kina. Altså, det er jeg må sikkert heller ikke, men jeg tør heller ikke sige, hvor meget billigere det er at få dem til at udvikle det. Men der hvor man måske kunne sige, at der er nogle issues også omkring at forstå, hvad faglighed er. Fordi at det er måske vigtigt at have evnen til at tilegne sig den faglighed, der er meget høj. Fordi den faglighed, man skal bruge om 5 år eller om 10 år, den er fundamentalt anderledes end den faglighed, der bliver værdsat nu. Og det er jo svært at sige, hvordan og hvorledes. Vores R&D-direktør, han har afvist DTU-studerende med meget, meget høje snit, der var meget, meget dygtig, fordi at han havde fornemmelsen af, at de var gode til at løse opgaver, og det var ikke lige det, han skulle bruge. Han skulle have nogen, der kunne løse problemstillinger, og nogen, der kunne åbne sig. Så havde han også en anden pointe, der var ret sjov. Vi har nogle ingeniører, som er kommet ud uden specielt højt snit fra DTU, men alle vores projektledere, de vil gerne have dem på deres hold. Og når man spørger, hvorfor, så siger man, det er, fordi de er glade. Personlighed. Så de studerende har ret, da de bliver spurgt, det er personlighed. Og det er jo ikke noget, jeg ved ikke, om DTU er i stand til at lære glæde, men hvis de er, så vil jeg måske gerne melde jer. Det er opfordring, Marianne. Kom det på programmet. Men det, de siger, det er, at hvis du er glad, så har du den idé, og du tror på dig selv, så har du en idé om, at det her, det skal jeg nok løse, og så sætter jeg mig ind i, og selvom jeg er kemiingeniør, så skal jeg lykke løse det her IT-problem. Fordi jeg kan bare google det. Sten og Nikolaj, er I glade? Ellers så giver de jer ikke job, eller hvad? Okay, ej, spørg til side. Anette fra Microsoft. Hvilken ingeniørprofil har I brug for? Fordi der kan jo godt være forskel på den type virksomhed, som Philip kommer fra, og så jeres type virksomhed. Ja, og der er det måske vigtigt at forstå, at Microsoft i virkeligheden er 2 virksomheder. På den måde at forstå, vi ansætter selvfølgelig internt i Microsoft. Det er én. Men omvendt så føder vi faktisk rigtig mange virksomheder. Der er rigtig mange, der lever af at leve af Microsofts produkter. Og det skal man lige tænke over. Det er faktisk 2 ting. Men fællesnævneren i det hele taget, det er jo kombinationen. Det er lidt svært faktisk at svare på de spørgsmål, fordi faglighed kan du aldrig underestimere. Selvfølgelig skal der være noget dygtighed, ellers er det fuldstændig lige meget. Men evnen til at kunne gå ind og effektivisere, innovere, komme med nye tiltag eller forbedre eksisterende tiltag er jo essentielt for vores overlevelse. Så det er jo klart, det er en vigtighed. Og spørgsmålet er, om man ikke lærer det alligevel på de fagfaglige fag, om jeg så må sige, de pointgivende fag, som ikke er de her praksisorienterede projekter. Sten, hvad siger du? Lærer man ikke de ting alligevel? Ikke nødvendigvis. Jeg har i hvert fald oplevet på min egen kandidat, at jeg har taget virkelig mange forskellige kurser for at blive bedre til noget fagfagligt. Og så dykker man altså meget, meget langt ned i, hvad der foregår lige i det enkelte kursus. Og hvis man ikke selv sørger for det, så bliver det aldrig rigtig integreret med, hvad man ellers ved, og man kommer aldrig rigtig ud og bruger det i praksis. Jeg tror i hvert fald, at man kan gå for langt ned i en meget, meget specifikt hul af faglighed, hvor man siger, at det her er jeg blevet rigtig god til lige nu. Uden nødvendigvis, at man prøver at tænke eller kombinere med andre dele af ens egen faglighed. Og lad os høre fra regeringspartiet Radikale. Hvad er det for en ingeniørprofil, som vi har brug for i Danmark? Hvad er regeringens plan for innovation og entreprenørskab? Jamen, tak fordi I må komme. Det er rigtig glad for. Og jeg skal prøve at gengive noget af det, som vi har som målsætning. Jeg skal nok gøre det kort. Det har jeg aftalt, selvom politikere nogle gange taler meget lang tid. Det har vi også aftalt mig og Jacob, vi ikke gør i dag. Så vi ser, om vi kan holde det. Altså, vi er kommet med det, vi kalder en innovationsstrategi selv, som hedder Danmark Løsningernes Land allerede december 12. Og man kan sige, der tager vi sådan et udgangspunkt i 3 ting, at det, vi mener med innovation, eller vi synes, der er vigtigt, det er, at det er nogle samfundsudfordringer, man løser. Altså nogle ting, som vi synes er vigtige, man arbejder med. For eksempel energieffektivitet, det kan være sikker fødevareproduktion og andre ting. Altså, det skal på en eller anden måde have et sigte, der skal være en anden
problem, man skal løse, og det er der i, vi lægger os i forhold til innovation. Det vil sige, det er ikke innovation for innovationens skyld, men på en eller anden måde skal der være noget, man vil løse med det. Det andet, vi har lagt meget vægt på, det er det der med at omsætte viden til værdi. Altså prøve at sige, jamen den viden, som vi får, når vi går typisk på en lang videregående uddannelse, den skal kunne give noget værdi i form af vækst og arbejdspladser, det vil sige kunne omsættes til noget virksomhed, noget man selv så bliver iværksættervirksomhed, eller noget, som nogle virksomheder efterspørger selvfølgelig. Og som det tredje har vi sagt, forudsætningen for, at de ting kan lade sig gøre, det er altså, at man i uddannelserne har meget mere fokus på innovation, det vil sige, at man faktisk allerede fra folkeskolen op igennem ungdomsuddannelsessystemet og på de videregående uddannelser tilbyder de studerende og spotter i virkeligheden også dem, som har talenter i den retning, at kunne arbejde med de ting. Så har vi nogle meget konkrete mål i forhold til, hvor vi gerne vil være, og der kigger vi på OECD og siger, at vi i virkeligheden gerne vil være blandt top 5 i OECD-landene. Hvor er vi nu? Ja, men det er på 5 konkrete områder. Men hvor er vi nu? Ja, men det kommer an på, hvordan du måler innovation jo. Altså, det, som vi synes, vi skal måle innovation på, det er jo, hvor mange innovative virksomheder vi har, hvor mange investeringer vi har, både private og offentlige investeringer, og så også mange højtuddannede, vi har i den private sektor. Det er jo nogle af de ting, vi synes, der er vigtige som indikatorer på, bevæger os vi i den rigtige retning. Og Jacob Jens Schmidt fra Venstre, altså oppositionen, altså ingeniører i Asien, de presser jo danske ingeniører på pris, på leverance, og også i stigende grad på innovationskraft. Med det in mente, hvad tænker du så, hvad er det så for en ingeniørprofil, vi skal kunne levere i Danmark? Hvis jeg skal prøve at være helt skarp på det, så skal vi levere en ingeniørprofil, der mindsker transaktionsomkostningen fra i det øjeblik, man får en opgave, til den kreative proces overstået, og til man leverer. Den kreative perception skal være på plads, og så skal man have en innovativ flair. Og det kræver kun et besøg i et kinesisk auditorium for at vide, at hvis vi ikke kan vinde på de tre områder, så har vi nok tabt. Fordi fagligheden, den skal de nok komme efter. En af de vigtigste ting for os i Venstre, det er sådan set, at flere møder entreprenørskabstanken i uddannelsessystemet. I øjeblikket er det godt at vælge hver fjerde elev herhjemme fra folkeskole til en kandidatuddannelse, der møder entreprenørskab som en integreret del af deres uddannelse. Det vil vi gerne være med til at gøre højere. Og det vil vi, fordi at dygtige forskere har fundet ud af, at når man møder entreprenørskab, så er sandsynligheden for, at man kan være med til at starte nyt og tænker i kreative og værdiskabende baner, altså en del højere, end hvis man ikke gør. En af de ting, jeg så godt kunne tænke mig at måle på, er, hvor mange nye virksomheder får vi, der også efter 5 år er blevet til vækstvirksomheder? Hvor, i hvor mange tilfælde lykkes det at gennemføre den her triple helix-tanke med, at man hiver dygtige studerende ud gennem eventuelt en inkubator, eller man selv starter, matcher med en fornuftig form for kapital og viden, der så også effektueres og overlever. For vores problem herhjemme er ikke ligesom for 5 år siden, hvor antallet af nystartede virksomheder ramte bund. Vores problem er, at 0,3% af alle dem, der starter, ender med at blive en vækstsucces. Det er sådan set en af de laveste indikatorer i hele Europa. Og det er ikke fordi, vi er tabt bag en vogn. Det er sådan set fordi, vores kultur er en sikkerhedskultur. Og det kan man i uddannelsessystemet være med til at ændre fundamentalt. Det synes jeg både er en spændende udfordring. Og hvordan kan Marianne Tillersen og hendes hold her være med til at ændre det? Skylab er et fantastisk eksempel på, hvordan man kan være med til at gøre. Altså jeg mener, vi er måske nogenlunde samme alder. Jeg kan huske, at jeg startede i gymnasiet, fik jeg sådan en bog, hvor der stod, hvad kan du blive? Og i A, der var advokater, og i Ø var der økonomer. Jeg valgte så det sidste. Der stod ikke nogen steder, at en del af min fremtid også kunne være at starte min egen virksomhed, eller være med til at skabe mit eget job. Vi er jo tryghedsnarkomaner, de fleste af os. Vi elsker den her sikkerhed ved at stå op til et fast arbejde, lønbuffet og lønseddel sidst på måneden. Det har altså ikke så meget at gøre med ingeniørprofilen, men de tre ting, jeg kom ind på til at starte med, det er det, der gør den danske ingeniør helt unik. Min egen erfaring med det startede, da jeg skrev bachelor for en dansk IT-virksomhed, der havde fundet den geniale idé at lave to udviklingscentre, et i Ukraine, det var godt, man ikke beholdt det, og et ned i Islamabad, det var også godt, man ikke beholdt det, fordi ja, det var så nogle lidt mere internationale forhold, der var på spil. Men så var ideen så, at når man så kunne købe eller få opgaver i Danmark, så kunne man så sende dem henholdsvis til Islamabad og til Kiev og få programmeret der. Og på papiret er det en fantastisk deal, og der er også nogen, der kan få det til at virke. Men de der tre ting, transaktionsomkostningen, det kreative input og flere for innovation, det var altså ikke altid de her dygtige mennesker, uddannet i andre verdensdele, havde det med på det niveau, vi ønskede. Og det gjorde forretningen mindre rentabel, end man kunne håbe på. Annette Nørgaard, jeg ved, at du siger, jamen, vi skal ikke nødvendigvis være så presset fra de danske universiteter på den konkurrencesituation, som kandidaterne kommer ud til. Hvad mener du? Jamen, jeg mener, som også jeg kort udtrykte, vi kan jo være bange for alle monstre derude, hvis det er det, vi vil.
Men vi har simpelthen en kvalitet i Danmark, og det er også anerkendt derude. Vi kan selv se, at der er faktisk rigtig mange af de få virksomheder, vi skaber, der bliver købt op, der bliver integreret i andre større virksomheder. Microsoft køber selv nogen op. Og der, vi har faktisk en enorm kvalitet, som jeg bare synes, at vi skal være os selv bevidste. Og vi skal lade være at være så bange for faktisk at gå ud og booste det ud. Fordi det er nogle af de ting, som vi kan høre, det er, at det nordiske, det står for kvalitet, det står for noget lækkert design og brugervenlighed, uanset hvorhen vi er. Og det skal vi simpelthen bare slå på. Anette Tellersen, Marianne Tellersen, undskyld, Anette og Marianne. Altså set fra din stol, hvor mange af de studerende her er så interesserede i at vælge på indgivende fag, som har noget praksisorienteret over sig, som har noget innovationskraft over sig? Altså det er jo rigtig svært at sige. Vi har jo de her Blue Dot-projekter, som vi snakkede om før på dagen, som I så, hvor der vel er hvert år vel 200, tror jeg, der deltager 250 ish. Det er jo forholdsvis mange på et semester. Og det er vel at mærke jo projekter, hvor de selvfølgelig har noget undervisningsrelateret, men rigtig meget af fritidsaktivitet for at få det praktisk rettet med. Så det er jo sådan set forholdsvis mange. Det er forholdsvis mange. Og så har man jo hele diplomingeniøruddannelsen, som er langt mere praksisrettet end den almindelige civilingeniøruddannelse. Så, og det er jo, de starter 4.000, eller der er 4.000 studerende på den. Så sådan set ret mange. Og nu kan jeg godt tænke mig, at I ved borgerne lige venner med hinanden. Hvad er det, I har hørt omkring den her ingeniørprofil, som vi har hørt panelet diskutere nu? Hvad er det, I lagde mærke til, som I synes var interessant, eller noget, I har lyst til at dele med os andre? Prøv lige at bruge et par minutter på bordene, og så sige, hvad hører de, der var interessant omkring den her ingeniørprofil fra panelet? Hvad var det, du ville sige, så prøv det ind? Det kommer mere på det der med kompetencerne. Ja. Altså, man skal gøre det, man skal lære på sin uddannelse. Ja. Altså, det synes jeg måske, vi sprang lidt henover. Ja, jamen, det kan vi godt. Ja. Men det er da det unikke danske i virkeligheden, jeg tror, vi kan tilbyde. Ja, som Anette var lige på. Ja, lidt opfølgende på Anette. Ja, ja.
Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre, hvad I har fundet frem til. Hvad har I diskuteret ved jeres bord? Når I har lyst til at dele med os andre? Har vi måske et studerende bord her? Eller er det en fornærmelse? Okay. Hvad tænker I? Jeg vil rigtig gerne høre, hvad I tænker. Det vi snakkede meget om, det var bare det med, at det er vigtigt, at det hele tiden er løsningsorienteret. Det er hele anvendelsen af den teoretiske viden, som er ingeniørkunsten. Og i det ligger også hele innovationsdelen. Men som Troels sagde, så har vi også nogle gange det, vi kalder innovation for innovations skyld, eller grundforskning. Og den del må heller ikke gå tabt. Det er jo sådan cirka der, vi er nødt til, tror jeg. Tak skal du have. Ja, hvad bliver der talt om ved det her bord? De her? Ja. Ja, vi stussede lidt over kommentarer med, om man kan google det hele, og at fagligheden den ændrer sig meget hurtigt. Men så vil vi nok mene, at der skal være fokus på fagligheden stadigvæk, og at man kan ikke google sig til alt. Ja. Jeg tror, det var dig, Sten, som jeg talte med om, hvor du sagde, altså det er måske lidt gammeldags at sige, at der kun er 4 ingeniørtyper. Prøv at sige lidt mere om, hvad du mener med det. Jeg tror, der er mange herinde, der var uddannet i en tid og tænker på, at der ligesom findes 4 forskellige slags ingeniører, og så har man defineret sin faglighed i en eller anden form for søjle, som ikke nødvendigvis vekselvirker med det brede samfund. Og så synes jeg, DTU har været meget god her på det sidste til at prøve at sige, jamen der findes faktisk flere slags ingeniører, og de laver mere og udbrede, hvor ingeniører kan bidrage i samfundet. Til mere bare en K, B, M og... Hvad mangler jeg? Okay. You lost me there. Helle, du havde en kommentar til det med profilen. Ja, men det var bare sådan, jeg er faktisk lidt enig med dig, Annette. Altså, jeg tror ikke, vi skal være så bekymrede i forhold til de danske ingeniørstudenter. Jeg var ikke i Delhi her sidste år besøg nogle danske virksomheder, Topsø og Carlsberg og en tredje større dansk IT-virksomhed også. Og det, som man kan være bekymret over, det er jo volumen. Jeg tror, de uddanner 8 millioner ingeniører om året i Kina, og hvis bare en promille af dem er nogen, vi tager her til landet, og det er de allerbedste, så er der rigtig mange gode, men det er jo ikke et udtryk for, at vi uddanner dårlige ingeniører i Danmark overhovedet. Det, jeg tror, vi er op imod, det er også et volumenspørgsmål. Og det, som vi kan i Danmark, det er jo nogle ting, vi også får tidligere i vores uddannelsessystem. Og det er altså evnen til i virkeligheden også at forholde sig kritisk til sit stof. Altså, der er jo en grundfaglighed, vi skal have på plads på alle uddannelser. Men det er så efterfølgende at sige, kunne vi gøre det her bedre? Kunne vi gøre det lidt anderledes? Og ture stille de spørgsmål, det er altså ikke det, man møder på mange asiatiske universiteter. Der er det mere den der Kina-model, og så lærer man det udenad, og så har man lært det. Og jeg tror, det skal man altså ikke glemme. Og det er noget, der kommer ind i vores DNA, om man så må sige, meget tidligt i det her samfund. Så jeg er nok mere over på Annettes boldgade. Vi skal ikke være så bekymrede for det, men i virkeligheden også styrke samarbejdet mellem jer selvfølgelig, men også universitetet og erhvervslivet, for det er også der, man får sat de kompetencer i spil. Og det er faktisk the key word til det næste, nemlig, hvordan styrker man samarbejdet mellem universitet og erhvervsliv. Er der nogen af jer, der diskuterer noget omkring det nu, ellers så vil jeg gå videre til panelet? Og Annette, jeg ved, at du siger, eller du efterlyser en lidt større åbenhed, lidt større samarbejdskraft mellem universitet og virksomheder. Sig lidt om det. Ja. Man kan godt kendetegne universitetsmiljøet lidt som en stammeorganisation. Man er meget lukket, man er meget selvfed i det, man selv laver. Og nu provokerer jeg måske lidt faktisk, men jeg savner faktisk noget meget mere interaktion med erhvervslivet. Sådan, at der bliver noget mere realitet bag viden og den ekstra viden, man faktisk får værende innovationspræget. Sådan, at man faktisk bruger den faglighed, man har til egentlig at komme med nogle konkrete løsninger, der er behov for derude. Sådan, at man også lærer noget meget mere. Altså det, i bund og grund er det, kan man sige, mit lille barn at sige, at passion skaber altså rigtig, rigtig meget. Det skaber jo både noget indlæring omkring, hvad er innovation, hvad vil det, hvis det skulle være entreprenørskab, eller bare det at samarbejde med mindre virksomheder, så man ikke kun tænker, jeg skal ud og arbejde i en kæmpe virksomhed. Kun. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at få den der åbenhed meget mere bredt ud, sådan at der bliver noget mere
virkelighedsnært uddannelse. Jeg ved, at der er repræsentanter fra mindre virksomheder her. Er der nogen af jer, der har... Ja. Er nogen af jer, der har lyst til at sige noget om, at det, altså kig genkendt det her net. Nettet kommer jo fra en meget stor virksomhed, ikke? For os kan man også godt kalde en rigtig stor virksomhed. Er, det et, er der andre forhold for jer med lidt mindre virksomheder? Vi er en lille ingeniørvirksomhed fra Kolding-området, TechCluster. Vi er, vi er vel en 20 ingeniør i vores organisation, og så har vi også faglærte folk. Vi er rent faktisk inden for de seneste 4-5 år blevet rigtig gode til at samarbejde det som SDU. Det er nok lidt langt at trække dem fra DTU her til, eller til Jylland, men det er jo lidt same. Men ja, for 5 år siden, der var vi rigtig dårlige til at bruge tid på de studerende. I dag, der har vi næsten altid en eller anden form for praktikant eller en opgave ude i SDU-sammenhæng. Så det fungerer også i de mindre virksomheder? Det fungerer, og jeg vil sige, det er lukrativt for virksomheden også. Hvordan lukrativt? Jamen, hvis vi skal omsætte det til kroner og øre, det gør vi jo en gang om året. Og vi tjener penge på det, forstået på den måde, at de kommer altså med viden, som hvis ikke de var kommet med den, så skulle vi enten have skaffet den, eller have koblet en ingeniør på den opgave, som de løser. Jakob E. Schmidt, for jeg ved, du var på en udvalgsrejse for nylig til München, var det det? Hvor Bayern, ja. Næsten samme sted, ikke? Hvor du blev inspireret af måden, man samarbejder med virksomheder og universitet imellem. Ja, en af de ting, jeg fandt fascinerende, var muligheden for, at temmelig specialiserede forskere kunne, selvfølgelig ikke fra den ene dag til den anden, men relativt frit vandre i, altså mellem erhvervsliv og uddannelsessystemet. Både på konkrete projekter, men også i lidt mere faste stillinger. Og jeg er godt klar over, at det kan være utroligt besværligt for DTU, hvis der er en forsker, der pludselig kommer og siger, så nu har jeg fået det fantastiske jobtilbud hos Novo Mærsk, eller hvem det ellers kan være, eller en lille startup. I ser mig igen om 3 år. Men en af de ting, man så forpligtede det lokale erhvervsliv til den anden vej, det var, at i det inkubatorsystem, man havde nede på det pågældende tekniske universitet, der stillede virksomhederne kompetencer til rådighed den anden vej. Man havde en af Tysklands største venturefonde inden for uddannelsesområdet, plus en mentorordning, der var gearet til at tage de bedste studerende fra det tekniske område, det forretningsmæssige område, professionelle forretningsfolk, der udvalgte de skarpeste projekter, og så launchede man med venturepenge i ryggen. Selvfølgelig går 80% ned, men der var altså også 20% hver gang, der blev en kæmpe succes. Herhjemme kunne jeg måske godt tænke mig, at... Og det er et stort krav at stille, fordi jeg har aldrig prøvet at administrere et universitet, men jeg kunne godt tænke mig, at vi gav den mulighed for mere fri vandring. Både den ene vej og også den anden vej, fordi som vi havde diskuteret før heroppe, da mikrofonen var slukket, nogle af de dygtigste entreprenører er jo dem, der måske har prøvet lidt før, de går ud og stifter en virksomhed. Men en af de mere oversete discipliner, det er jo det her, man kalder entreprenørskab, hvor man i en eksisterende virksomhed måske ændrer processer eller ændrer produktfokus, både til det bedre, men også i en ny retning. Philip, har du lyst til at sige noget om det? Fordi det er noget af det, vi talte om, ikke? Altså det her med en bedre vekselvirkning mellem... Ja, altså, der er sådan to ting. Det ene, det er, at professorer, de er ufatteligt dårlige til forretning. Altså det er helt horribelt. Men så er de jo så ufatteligt gode til nogle andre ting, som vi så kan være rigtig, rigtig glade for. Og jeg er enig med Jakob, det kunne være rigtig, rigtig godt, hvis der var en eller anden måde, hvor en gang imellem man kunne få nogen ind, fordi vi har nogle problemer, som skal løses en gang. Jeg kender konkrete tilfælde i virksomheder. Vi har en DTU-mand, så vidt jeg ved, så er der ham og en anden, der kan løse det problem for os. Og det sidder han så og nørder med. Og hvis ikke vi kunne det, altså vi vil gerne kunne det endnu mere. Og det der er det fordelen ved det, når han kommer tilbage. Han har nogle meget stærke holdninger om marketing, og at ikke rigtig kan finde ud af noget, og du ved, han lærer jo noget om, hvordan en forretning hænger sammen. Altså. Bliver du inspireret af at høre det her, Marianne Tellersen? Altså, det gør jeg, men jeg må bare sige, at vi gør det også. Ikke så? Vi har rigtig mange forskellige ordninger. Vi har folk, der er ude og kommer tilbage til universitetet. Det, jeg ved ikke engang, hvor mange procent, der er du, hvad du har gæt på det, Søren, men det er forholdsvis mange, jeg kender i hvert fald, der har gjort det. Vi har også nogle ordninger, hvor der er nogle forskere, som arbejder 2 dage om ugen i en virksomhed og 3 dage på universitetet.
Vi har også ordninger, hvor nogen, det er så især fra mindre virksomheder, de har været inde og arbejde på universitetet et halvt år, og vi har faktisk betalt halvdelen af deres løn oven i købet. Gud bedre det. Det var så faktisk ikke meningen. Det gør vi heller ikke fremover. Men det gjorde vi lige i sådan en forsøgsordning der, for at se, om det overhovedet virkede. Og alle tre ordninger har givet rigtig meget. Men den der venture-idé, synes jeg, der var temmelig spændende, men det er så lige en anden dimension. Altså tilbage til universitetet. Ja, Nicolaj. Jeg vil også bare gerne sige, at jeg synes, jeg arbejder selv sammen med et firma på min kandidat, som jeg skriver nu, Mandiesel. Og det er også med noget viden, som der ikke er særlig mange i verden, der har, hvor jeg så er heldig at have fået en 20-start, fordi jeg har været understuderende, og så har arbejdet med det et par år. Hvor det er mega givende for begge. Det har de i hvert fald også selv givet udtryk for, at det er rigtig givende for dem, og det er også super givende for mig. Det er fint med de der initiativer, der kunne komme og forslag og sådan noget, men jeg synes, at det tur har været rigtig god til det, i hvert fald i mit tilfælde. Jeg har en tutor, som har super god til at sørge for, at der ikke bliver brændt nogen broer, men stadigvæk komme ud og tage kontakt. Og så svært var det da heller ikke at komme i kontakt. Det kan godt være, at det hjalp lidt, at man havde et fint karakterblad og kunne skrive, at man viste et billede med sig selv som europamester i et økobil. Men jeg tror også, det er bare noget med at gøre de studerende opmærksom på det, at det er super godt at gøre. Så ud og fortælle dem, kom nu, få fat i nogle firmaer. Jeg kan godt tænke mig at høre fra jer, Annette og Philip, altså, er det fint nok, som det er, eller er der brug for noget mere, en anden model? Nu hørte vi professoren fra Eindhoven Universitetet tale om, at der man arbejder utrolig målrettet med en formalisering af, hvordan de studerende arbejder med innovation og entreprenørskab. Der er et meget stærkt samarbejde med erhvervslivet der, og man udvælger ligesom de rette osv. Altså, der er meget mere styring på det, end jeg har indtryk af, man gør generelt i det her land mellem universitet og erhvervsliv. Nu er DCU jo et universitet, der gør det rigtig, rigtig godt, og måske også de bedste herhjemme til det. Ikke? Men var der noget i hans indlæg, der inspirerede jer? Nej. Der er ikke brug for mere formaliseret samarbejde? Altså, jeg vil selvfølgelig sige, at når man siger formaliseret samarbejde, så har man jo en tendens til at trække på de samme få relationer, man har. Og når jeg siger, at jeg synes, det er et lukket samfund, så er det jo netop for at brede det mere ud, så vi kunne gøre endnu mere og blive endnu mere innovative. For jeg synes faktisk, det er meget lukket på den måde. Og så er der jo lige det, og det ved du også, Marianne, jeg har jo sagt det jo, at når man tager kontakt til et universitet, så kan man jo tale med 1000 mennesker. Altså, der er jo ikke engang sådan en rigtig styring internt på det, og det kunne man måske godt gøre lidt bedre. Ja, vi skal lige fylde på først, så kommer I. Og så er der altså også et eller andet omkring patenter. Jeg har siddet i flere forskellige virksomheder, hvor man kommer op og siger, nå, men det ved de, det er, nej, det gider vi ikke. Altså selvfølgelig, man orker simpelthen ikke hele det der patentræs, der kan være, når man snakker med DTU. Ja, kort kommentar fra politikerne herovre. Ja. Nu skal jeg ikke sidde og underminere fremdriftsreformen, selvom der er mange studerende, der måske gerne måske godt kunne tænke sig det, men jeg spurgte bekymret Sofie Carsten Nielsen for nylig. Hvordan sikrer vi, Sofie, det her med, at dygtige studerende, der faktisk er i gang med noget entreprenørskab, at de ikke får skåret benene væk, når man starter? Og det er måske en af de områder, hvor vi skal udvise en anelse fleksibilitet i metermål, sådan hen over midten, fordi det er jo lidt synd, at rigtig dygtige studerende starter et nyt projekt, måske endda også tiltrækker kapital, og så bliver sparket ud fra universitetet, fordi vi har været et kende ufleksibelt på Christiansborg. Det skulle bare være den kort kommentar. Det glæder vi os da til at høre, hvad I har tænkt jer at gøre ved. Det regner med, at I lige i pausen her finder en løsning på, for det tror jeg, Marianne vil være glad for, ikke? Men jeg kunne spørge dig, Nicolaj, og sådan set også med den erfaring, du har fra din medstuderende Sten. Kunne I være kommet igennem på noget mere tid? Hvis den her fremdriftsreform, den allerede var effektiv, som den bliver om få år? Nej, altså nu har jeg også været meget i økobil, både som studerende og som hjælpelærer. Så jeg har oplevet rigtig mange, der har været igennem det, hvor altså, økobil, det ville ikke fandtes, hvis det var, man skulle køre noget mere tid. Men hvorfor ikke? Altså, hvad er grunden til, at I ikke igennem de her faglige, traditionelle faglige fag kan opnå det samme? Fordi det er sådan noget praktisk, det tager lang tid. Det tager rigtig, rigtig lang tid. Så hvad kunne du så godt ønske dig, at de to politikere hen over midten der fandt frem til? Åh, ja, det...
Altså, det kan jeg godt svare på. Det må du meget gerne sige. Kommende politiker her. Hvis de nu bare kunne aftale og afskaffe den der fremdriftsreform, så tror jeg, jeg ville være meget glad. Jeg tror i forhold til det, og i forhold til innovation, at noget af det, jeg har bidt allermest mærke til, som vi har sagt heroppe i panelet, og som jeg faktisk også har sagt ude i salen, det er det der med, om fiasko bliver straffet, om der er plads til, at vi kan kaste os ud i noget nyt, og ikke behøver at være de her tryghedsnarkomaner. Og der ser jeg virkelig, at fremdriftsreformen spænder ben, fordi man siger, at der er ikke plads til, at det kan gå galt. Og hvis det ikke er plads til, at det kan gå galt, så er man nødt til at gå den slagne vej, og så er man nødt til at kæft trit og retning og ligesom bare ud på 5 år. Så jeg er ikke gennemført på normeret. Jeg har været et halvt år forsinket. Men jeg føler altså stadig, at jeg er blevet en udmærket ingeniør af det. Marianne, hvordan kunne man lave en fleksibilitet? Er det jer som universitet, der selv kan finde den ramme inden for fremdriftsreformen, eller har du brug for de to herrer der på fløjen, siger, gør noget andet? Jeg har brug for de to herrer, ikke? Altså, det er fint, at de sætter et mål på, hvor lang tid de studerende må være om deres studier, men lad os finde ud af, hvordan vi når derhen. Så simpelt kan det sådan set siges. Ja. Vi skal lige høre, hvad reaktionen er. Hvad siger oppositionen? Men altså, jeg har mødtes med flere universiteter på det her område, og det er også noget, både Esben Lunde, vores uddannelsesordfører, og jeg er opmærksom på. En af de ting, man kan forestille sig, er jo netop, at vi lader universiteterne dispensere, hvis det er, de studerende er inde i nogle af de her, skal vi kalde dem, mere dygtiggørende forløb. Ikke? Altså, man enten starter virksomhed, eller man involverer sig i nogle af de her ekstra akademiske discipliner. Men er det holdbart at skulle dispensere hele tiden? Men altså, nu kan jeg godt sidde og love noget, jeg ikke kan holde, men det tror jeg, at danskerne er trætte af, fordi tilliden okay, til det politiske løfte er ligesom relativt vigtigt. Jeg prøvede bare at komme med en konkret løsningsmodel, og det er jo også det, mange af jeres kollegaer har efterspurgt. Og Helle, hvad er din kommentar fra regeringen? Jeg synes, det er fint, at man laver et eftersyn på den her fremdriftsreform, når man har kørt den i en periode, og jeg tror, det her det er det endelig til, vi kommer til at kigge på igen. Det er jeg da fuldstændig åben over for. Jeg vil ikke sidde og love bestemte løsninger, og nu har Jakob også stemt for denne her, og så langt er vi jo enige. Jeg ved ikke, om du er ved at løbe fra den nu, men altså, jeg vil ikke sidde og love en løsning på det, men jeg vil meget gerne love, ligesom andre store reformer, vi laver. Vi har jo ikke en jordisk chance for at se lige ud, når man sidder på toppen af det hele, og vide præcis, hvordan bliver det her implementeret, eller for den sags skyld gøre det. Og det her er da et område, hvor hvis det er rigtigt, at det om så må sige, er den væsentligste hindring for at skabe mere innovation, at man har lavet en fremdriftsreform, så må man selvfølgelig se på det. Om det er dispensationsdelen, hvor man kan gå ind og se på, hvor kan man dispensere, eller om det er noget andet, det må vi jo kigge på og få nogle bud fra jer også. Så selvfølgelig lytter vi til det. Men Helle, jeg er ikke ved at løbe for noget. Som jeg startede med at sige, jeg spurgte ministeren, er det her et problem? Kan man genkende det? Og kan vi gøre noget ved det? Det synes jeg bare er en anerkendelse af, at der er nogle mennesker, der kommer igennem. Og det hører vi, det kan man godt. Det glæder vi os til at høre. Inden 2017, når den kommer i gang. Brug lige 2 minutter ved bordene på, hvis I skulle oven på det her med stærkere samarbejde med mellem universitet og virksomheder, og hvis I skulle give et godt råd til politikerne heroppe, hvad kunne det så være? Prøv at diskutere det. I et par minutter. I forhold til, hvis de siger, at de er villige til at kigge på det igen, ikke? Så, ja. Er der noget, du synes, jeg skal tage op her til sidst? Ti minutter er fint herfra. Jeg beder jer om
super kort. Hvad har I hørt i dag, I har lyst til at tage med videre, som I vil gøre noget ved? Eller hvad har I hørt i dag fra forumet eller blandt I andre her? Hvad har I hørt i dag, som I har lyst til at tage med hjem og arbejde videre med? Okay? Jeg kommer lige til at runde af med at spørge, hvad har I hørt i dag, som I synes var inspirerende, eller I har lyst til at arbejde videre med, gøre noget ved, når I går herfra? Er der et eller andet, I har hørt, der blev sagt, som I ligesom har fået ekstra fokus på? Nej. Er der et eller andet, I har lyst til at gentage, enten noget I selv har sagt, eller I har hørt andre sige, ikke? Må man gentage noget? Ja, det måtte da gerne. Hvis du var så klog. Ja, det synes jeg er en god idé. Jamen, det kan du betale til sidst. Ja. Ja, skal vi tage de her hernede. Der er et eller andet, I har siddet og diskuteret nu, som vi rigtig gerne vil høre, hvad var. Jamen, vi så har diskuteret, måske som det første, at vi melder os meget under Philips fane i forhold til, hvilken slags ingeniør det skulle være. Men, ja, og hvad var det? Jamen, det var ham her, kan man sige, problemknuseren, som måske var innovativ og selvtænkende. Men at det er meget svært at kombinere med det studieforløb, som fremdriftsreformen eksempelvis kommer til at lægge for dagen. Og at... Ja, så sad vi og diskuterede, hvordan det er muligt at få en erhvervserfaring og få innovation ind på et i forvejen meget stresset studieforløb, hvor der skal være 30 point hver time. Og fandt I et bud på det? Nej, vi diskuterede, hvad jeg har gjort. Jeg har både været i praktik og startet mindre virksomhed op under mit studieforløb, og det
det har kostet mig, kan man sige, økonomisk på, i form af SU, men det har også kostet en masse besvær og tid, kan man sige. Ja. Ja. Så du kunne ikke være kørt igennem på nogen mere tid? Ved på ingen måde, nej. Tak skal du have. Lad os prøve at gå over til det bord herovre. Du, I kommer på lige om lidt, det lover jeg. Nå, der er nogen, der er helt vilde der. Jeg ser ingenting. skal jeg sige det? Ja. Hej, Karoline Dragsdal, formand for Politeknisk Forening. Det er vores holdning, at det er jo rigtig dejligt, at I siger, at om et par år, så kan vi tage fremdriftsreformen op igen. Men indtil 2017, så er der rigtig mange mennesker, som vi risikerer at tabe. Og en kultur, som vi risikerer at ændre meget skadeligt på vores uddannelse de næste par år. Så for det første, det handler om mennesker. den må I meget gerne tage og følge op på. Det andet, dispensationsordninger, det er det eneste, som vi kan se, vi kan bruge de næste par år, indtil forhåbentlig, at vi kan blive enige om, at fremtidsformen den ikke fungerer, og, og vi så kan gøre om på det. Men dispensationsordninger er vores løsningsmulighed for de næste par år. Som vi også hørte, at de havde lyttet til før. Ja. Der var nogle her, der meget gerne ville sige noget. Jamen, her ombord, der snakker vi om blandt andet, hvordan indtræt fra erhvervslivet ind til DTU er. Vi har en, der ikke har god erfaring med det. Jeg har ikke specielt god erfaring her, hvor jeg aldrig har prøvet, men jeg har rent faktisk været til et foredrag her for nylig, hvor DTU fortalte, hvad I har lavet af sekretariat. Jeg synes, det lyder meget fornuftigt, hvor man kan tage fat i sekretariatet og så præsentere problemløsningen, opgaven eller udfordringen. Jeg vil sige, SDU, som vi hører til i Kolding, Odense Universitet, jamen de kommer og besøger os en gang om året, og så spørger, hvad kan vi gøre for jer? Og vi forventer selvfølgelig, at I gør noget for os. Det virker meget godt. Og så til politikerne. Hvis jeg lige må holde, så må jeg meget gerne stille et næste spørgsmål. Jeg skal bare lige have Marianne Tillersen på her, fordi noget af det, der blev sagt fra Annette fra Microsoft, det var, at efterlysninger er større åbenhed. Jamen, jeg var også bare nysgerrig på, hvad vi kunne gøre i virkeligheden, men er det så noget som det her, du tænker på, eller... At man faktisk udvider sit netværk til at inkorporere også mindre virksomheder og andre virksomheder, altså en mere åbenhed i, at der er nogle virkelighedsnære projekter, man fører ud, så de studerende de faktisk får lov at komme ud og få den her praktiske erfaring. Som jeg ved godt, at du siger, jamen det gør vi allerede, og det gør vi også, men det virker bare meget isoleret set. Det er i hvert fald ikke ret mange virksomheder, jeg snakker med, hvor det er DTU-studerende. Der er rigtig meget fra CBS og andre steder, fordi der gør de det. Men jeg synes, at vi savner det lidt herfra. Altså vores den faglige viden. 4.000 diplom-ingeniørstuderende. Det er jo meget udlandet, ikke? I praktik. Og nu kan jeg ikke huske procentdelen. Er der nogen, der kan huske det, hvor mange procentdel af vores masterprojekter, der faktisk bliver lavet med erhvervslivet? Men det er en ret stor procentdel. Kan du huske det, Sten? Kan du genkende, at 46%, så det er jo rimelig mange. Kan du genkende det, Annette siger med, at der er en større vækst, altså der er en vægt på udenlandske virksomheder, ikke så meget på danske? Nej. Nej. Og vi har faktisk været inde og kigge på netop også den her, det bliver tit sagt, at vi kun samarbejder med de store virksomheder. Vi er inde og kigge på, jamen er det rigtigt? Det er ikke rigtigt. Vi samarbejder lige så meget med små og mellemstore. Der, hvor der er en pointe, det er, at vi samarbejder mest med højteknologiske virksomheder, altså teknologitunge virksomheder. Men det er også, fordi der skal være et fagligt match. Ja, tak for det. Så havde du et spørgsmål mere. Er der nede ved jeres bord noget, I har lyst til at sige? Kommer I på bagefter? Ja. Jamen, vi snakker lidt om det, som Jakob snakker om også, med at de der starters, der var der 0,3%, der overlevede. Er det sådan? Okay. Og der er også en enkelt, eller vi er egentlig tre her, der har søgt penge og i de her diverse støtteordninger, og hvor jeg tror, at to af os, vi er meget enige om, at hvis politikerne vil tage et større, eller være mere modige og tage en større risiko, så fjern det der med, at hver gang der er en krone, der bliver brugt til noget vækst i en små og mellemstor virksomhed, så bruger I 4 kroner på at kontrollere, fordi I er bange for overskrifterne, der hedder, en lille virksomhed har snydt for 2,5 millioner, ikke? Det er jo småpenge. Altså,
det er langt bedre at bruge alle pengene til idéer og generationer, så acceptere fiasko. Det gør vi jo også, når vi bruger privat penge alligevel. Tak for det synspunkt, og I får ikke lov at svare på den, fordi den åbner en flanke, kan jeg mærke. Så nu går vi lige herover og hører det sidste bord her, hvad I... Vi snakkede om to ting. Vi snakkede om, at det der, det handler om mennesker, det er vigtigt for os også at tænke på, hvornår er det, man har mulighed for at starte en virksomhed mindst risikofyldt. Det er jo faktisk før man etablerer sig og har familie og bolig og alt det der andet der. Så derfor burde man jo netop nurture alle dem, der har lyst til at starte noget, mens de var studerende. Det er den ene ting, vi snakkede om. Den anden ting, vi snakkede om, det var mere omkring... hvad var den emne? Nå, den smuttede. Det er bare i orden. Tusind tak skal I have. Vi skal til at runde af, og jeg har bedt panelet her om meget kort. Så får de lige... Og I behøver ikke den her, nej. Tak skal I have. I får lige et øjeblik til at sige, hvad har I hørt i dag, I har lyst til at tage med videre, eller som på en eller anden måde har sat sig fast hos jer. Og vi starter med dig, Philip. Vi kan også starte med politikere. Ja, de er altid svaret på alting. Helge? Jamen, nu har jeg ikke været med hele... Holdt op, hun blev høj nu. Hele dagen. Men altså to ting, som jeg lige tager med. En ting, som du sagde før, er det med, at det også giver værdi for virksomheden at have en studerende ude at arbejde og løse nogle problemer. Det synes jeg er vigtigt at tage med. Fordi det er jo i hvert fald den diskussion, man får nogle gange, det er, at det er en belastning for en virksomhed at have en i praktik og en, der kommer og laver projekt. Jeg ved ikke, om du kan tale på alles vegne, men det var i hvert fald en god melding, synes jeg, i forhold til, at flere kan tage nogen ind. Og den anden ting, jamen altså, jeg lytter på det, som du også siger, i forhold til, at der skal være plads til at eksperimentere og slå en skæver. Det er det, man lærer af og kommer videre af. Så det tager jeg med mig. Tak. Jakob? Først og fremmest bliver bekræftet i, at når det kommer til innovation og samarbejde med erhvervslivet, så kan særligt Københavns Universitet lære en del af DTU. Det er så dejligt at komme her, og så i den ene bygning, der bor altså nogle pengefolk. I den anden bygning, der er der et Skylab. Hvis man besøger KUA ude på Københavns Universitet, så kan jeg afsløre, at de to ting findes i hvert fald ikke. En af de ting, jeg tager med... Det er det her fokus, Politeknisk Forening også har på fremdriftsreformen. Jeg ved, vi skal tænke os om. Jeg tør ikke love noget, fordi så bliver man bare håbløst upopulær, hvis man ikke følger op. Men vi skal nok lige have en snak om det bagefter igen. Jeg blev bekræftet i nogle af de ting, jeg troede, jeg vidste, og det var altid rart. Og så blev jeg lidt klogere på, hvor dygtig DTU er, også til at lade forskere vandre, og det er jeg positivt overrasket over. Nå, okay, ja. Tak til Jakob Engel Svith fra Venstre og Sten Hastrup. Studerende her på DTU? Altså jeg har især i løbet af dagen bidt mig mærke i sådan noget, som jeg ikke overvejede før i hvert fald, som netop er innovation som en styret proces, som noget, man ligesom skal have sat i system, hvis det skal lykkes. Og det er i hvert fald ikke noget, jeg lige har tænkt over før. Og så har jeg så hørt og været glad for, at en god ingeniør er løsningsorienteret. Og det sidste, som i hvert fald har gjort indtryk på mig, det er en snak, vi har haft længe om risikovillighed, og hvordan man får opbygget en kultur omkring det, og hvad man kan gøre for at hindre den. Rigtig gode pointer. Tusind tak til Sten og Nikolaj Dagnes Hansen. Jamen, jeg skal nok prøve at sige til de andre studerende, at Annette, hun gerne vil have flere ud og arbejde med dem, fordi at man kan også være noget intimideret som studerende, og tro, at de kan ikke bruge mig til noget. Og det, først og fremmest så er det ikke rigtigt, altså, som jeg også har hørt. Jeg synes også, det er super lukrativt for begge parter. Så det vil jeg gerne prøve at sige, og også prøve at fortælle dem om, hvad man skal gøre for at udnytte det. Altså, Gitte, hun er også god til at hjælpe ind med netværk og sådan noget, kæmpe netværk, hun har. Så, og det er Gitte, der har arrangeret dagen i dag, ja? Ja, og hun har også hjulpet Økobil med at få nogle kontakter og sådan noget, så der er folk, man kan tage fat i og sådan noget. Tusind tak, Nikolaj. Og Annette Nørgaard fra Microsoft. Jamen altså, nu jeg har heller ikke været med hele dagen, men jeg har selvfølgelig hørt en del af det. Og en af de ting, jeg synes i hvert fald har været værd at tage med, det er jo, hvor vigtigt innovationen er. Også blandt, hvad skal man sige, den høje faglige viden. Så det er også for virksomheder, også for sådan nogen som os, når vi går ud og ansætter folk, eller vi anbefaler andre virksomheder, så lægger man jo utrolig meget vægt på, at man er løsningsorienteret, at man ikke bare kommer ud og bliver sådan en robot. Det kan der også være behov for. Men
Og når jeg så siger, at der ikke er samarbejde, selvfølgelig er der jo det, vi også med Microsoft, vi bruger rigtig meget at tage den der faglige viden ind. Men det, jeg reelt vil tilbage til, det er, at det er utroligt, jeg kalder det lidt tilfældighedsspillet. Hvem kender du? Hvem er det lige, der sidder på posten? Hvis I to forsvandt i morgen, så vil der ryge et helt netværk. Og det er sådan noget, jeg tænker, der kunne bygges lidt mere ind. Når jeg og det tænker jeg er et oplagt spørgsmål til jer, der sidder i Innovationsforum, som fastdeler det, og måske arbejde videre med det inden for det her. Ja, og til sidst, Philip fra FOS. Så vil jeg benytte lejligheden til at støtte Nettes punkt med det der med det at møde nogen. Altså, der er nogen, jeg kender fra DTU privat, og så på den måde har man et netværk. Der er andre, dem har jeg mødt til en Edible Oil-konference i San Antonio, fordi de taler dansk, og siger, hvem er I? Så siger vi kommer fra DTU Food. Nå, det var interessant. Og så har man lige pludselig en relation, der kommer. Og jeg ved det også er internt i virksomheden. Det er sådan noget med, hvem kender hvem. Altså, og det er sikkert, når man sidder i jeres ende, det er sikkert rigtig svært at løse det. Det ved jeg ikke. Men lad os slutte med at spørge Marianne Tellersen. Hvad synes du, du har lyst til at tage med herfra i dag? Og hvis jeg skal svare på det sidste, så tror jeg, det her med forskerrelationerne og mine kolleger, der sidder herude, de kan supplere mig. Det tror jeg er meget netværksbaseret. Det må jeg sige. For de studerende, der føler jeg generelt, at det er mere styret. Altså, der er nogle fora, hvor man både som studerende og som virksomhed kan henvende sig, og hvor man kan prøve at matche. Så for de studerende, der burde vi være mere organiseret. Men det er også en mere styret proces på universitetet. Forskerne har jo ligesom deres egne områder, og vi har jo diskuteret, skal man have et CRM-system på et universitet? I kan jo forestille jer begejstringen. Er der nogen, der kan forestille sig begejstringen? Jeg har foreslået det. Det var ikke nødvendigvis mit bedste møde i den verden. Og vi har haft noget, der hed D2 Match, som faktisk lige præcis gik ud på det der med, at man kan komme til universitetet og sige, nogenlunde, hvad er det, man gerne vil? Og så kunne de så finde den forsker, der kunne det. Det kom simpelthen aldrig til at fungere, fordi det er en kompleksitet, der er svær at overskue. Så jeg har nok ikke løsningen, men hvis nogen har løsningen, så er jeg bestemt interesseret. Må jeg sige, faktisk. Vi slutter her, for tiden er gået, men jeg synes, det vi fandt frem til i dag, det var der, at ja, et stort ja endda til, at det er en vekselvirkning mellem den faglige dybde og de praksisorienterede projekter, hvor man får noget innovationskraft ind i sit studie. Og måske går politikerne tilbage og kigger lidt på deres fremdriftsreform, sådan så der bliver plads til, at I som studerende kan holde øje med dem, ikke? Sådan så der bliver plads til, at I som studerende kan bevare det som en vigtig del. Og vi hørte repræsentanter fra erhvervslivet sige, at det er meget, meget vigtigt, og at det også giver godt på bundlinjen at have der kommer kandidater ud, der ikke bare har den dybe faglighed, men også har innovationskraften og det innovative mindset. Ja? Ej, så må jeg alligevel sige noget til sidst. Fordi det, jeg håber på, det er jo, at vi kan lave både over igen den eller, ikke? Er vi ikke enige om det? Den dybe faglighed og innovationskompetencerne, og jeg synes, det skal være det, der skal være vores udfordring og vores mål. Det måtte jeg lige sige. Og det, I som forum så kan tænke videre over, det er jo, skal det være tilfældighedernes spil, eller skal der i højere grad noget styring på, nogle rammer til? Det er noget af det, I kan diskutere videre. Tusind tak for i dag. Det var spændende, det var dejligt. Tak til panelet. Giv dem en kæmpe hånd.